Starter. Jeg streamer nu faktisk. Okay, så skal jeg lige have tools frem for jeres view. Docs. Nej, fanden fanden er nu gør det. Jeg ikke så man gør det, ja. Holy shit. Hvad fuck er det nu, jeg gør, sådan, så jeg kan se alle mine sådan for mange ser med og sådan noget. Kan jeg ikke huske. Import. Nej, tools. Streamer på Twitch? Nice. Nå, så må jeg jo bare gå på Twitch og kigge det. Så må jeg bare lige gøre sådan en gang. Twitch til TV, så skal jeg lige ændre nemlig, for så jeg ikke står, vi spiller Minecraft og sådan noget i stil. Det gør jeg. Står der ikke det? Garanteret. Mills? Det ved jeg sgu ikke. Ej. Der. Streaming. Stream layout ting. Skik. Hvad hedder det her? Lie... Fanden, kan vi lige stave til? Ja, der. Hvad er det her? Jeg skal lige stoppe streamen og starte den igen, så folk kan se, at... fucking ikke Minecraft. Ah, fuck det. Så jeg skal bare trykke... Okay, are you ready? Nej, det er FPS har jeg slet ikke. Jeg er nødt til at lukke ned herover. Nej, ikke rigtigt. Jeg tror det går. Nej, det gør det ikke. Kan der noget om i options? Jeg har bare dårligste kvalitet, man kan. Vi prøver. Kræfter min anden en, der ser med. Jeg ser med. Ja, jeg ser også selv med, hvilken jeg gælder som en. Gider man ikke til at høre mig? Kan man det? Ja, mikrofonen bliver burde virke. Prøv lige at snakke en gang. Jeg tror ikke, den får min lyd, dog. Jeg tror ikke, den kan høre dig. Nej, det kan jeg ikke. Jeg er ikke fucking se, når mine loader bare. Jeg skal sætte den til de rigtige, så man også kan høre dig. Sådan der. Prøv at sige noget. Noget? Ja, nu kan man høre dig. Okay. Sådan der. Så prøver vi igen. Nå, okay, din glowstick forsvinder i den anden stik. Nej. Har jeg stadig ind i hånden? Ja. Så, bitch, are you still down here? Oh, shit. Oh, fuck, et skideshack.
Hvad så? Discorden snakker igen. Eller ikke Discorden, sin stream. Nu var nogen, der snakker med de ører. Jeg bevæger mig ikke! He's gone. Åh, hættik. Okay, jeg skal lige have en sodavand. Nej, men nu er det ikke det, hvad det var, det var. Det kom bare løbende! Jeg havde bare... Og så tog den bare fat i mig! Jeg nåede dog nok at se det. Jeg så bare, jeg bredte op i luften, og så... Jeg var halvt inde i busken samtidig. Okay, jeg klippe det der på Discord. Vi når lige starten, mand. Ja. Klip det. Jeg klipper det lige en gang. Så kan vi kan se senere. Hold kæft, fuck mand, det er skidt. Ah, Johnny! Nå, lad os prøve. Jeg er død i mennesket. Er det fuld liv nu? Kan man, har man liv? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, tror jeg har. Det er ikke efter, du fløder. Du mister ikke nogen af dine ting, hva'? Nej. Åh, oh, fucking idiot, den lyste rød! Så du ham slet ikke? Jo. Ej, jeg fik ondt i halsen! Vi skal faktisk til venstre, kom. Der var en statue herovre. Ja, har vi det været. Vi skal faktisk ned til højre her. Der hører vi ikke, hvornede. Ja. Hvor det var, han kom igen og knippede os. Eller vi troede, han kom og knippede os. EQ. Tager du screenshot af den? Åh, det kan jeg jo ikke, mand. Min telefon bliver brugt som webcam. EQ. Sådan der. Jeg har skrevet noget. Okay. Hey. Højre livet. Vi tager livet. Okay, du har smidt en glow stick. Nå, det er godt. Okay, hvad kan det fra? Jeg var ikke sikker på, at vi havde hørt ham. Hvad kan det fra? Jeg var sikker på, at vi havde tæt i bukserne der. Åh, jeg har hårdt i hovedet. Okay, jeg tager lige sådan en smertestillende. Hvis jeg skal holde resten af det her game ud. Jeg skal ikke komme nu, jeg skal fucking ikke komme nu. Okay, are you ready? Hvor kom du fra? Nej. Jeg var ikke bange. Var du bange? Nej, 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 nej! Nej! Jeg står ned, jeg står ned, jeg står ned, jeg står ned! Jeg går den her vej. Hvor er vi to tøser? Jeg tror ikke, han kan komme herind. Nej. Jeg ved bare, han er lige under mig. Du er fast. Jeg kan høre om ånden. Ej, så før. Han står lige under min arme. Hvad gør vi? Fuck, han er ulækker. Og så er det dig, der hoppede.
tilbage. Jeg kan ikke høre, om vi skal blæse lortet meget. Vi har været her nu engang? Jo. Okay, jeg skal prøve at kunne lide den her gang i stedet for. Man bare lige huske, vi har været dernede. Det er sjovt, man kan løbe baglængs. Hvad fanden gør vi det der? Hvordan skal man nu gøre noget som helst? Det er, man skal crouch eller sådan noget. Han gik til venstre. Det er, man kan... Men han kan ikke høre os, for ellers har han løbet mod os jo. Han er lige herovre. Han kommer. Halle, vi kan ikke engang komme ud herfra, jo. Okay, lige så snart han kommer herhen og går tilbage igen, så går vi efter ham. Så han kommer helt hen. What the fuck? Hvordan skal vi komme ud? Jeg ved det ikke. Jeg tror, der er en vej tilbage. Hvad er det her? Hvad er det, der ligger inde i bussen? Ligger der i den? Er det en glowstick? Jeg smidte den her, så jeg smidte den bare glowstick i den ikke. Er du bare fucking mange, eller? Kom din pussy! Okay, står han og camper han os, eller hvad? Vil du gerne se, hvordan der death animation så ud? Okay, nu kan jeg høre, om han går herovre, tror jeg. Gå nu væk, altså! Mig? Nej, ham. Vi når jo ikke noget, jo. Ej, jeg sidder her og bukker hovedet for at kigge rundt om hjørnet. Han kommer. Det er jo sygt, det her jo. Hvad fanden skal vi gøre? Kan man be her? Momentum, det er der i hvert fald ikke. Jeg tror... Okay. Så skal man bare løbe forbi, jeg må bare løbe. Han går nu. Måske vi skal bukke os. Han er lige gået til venstre. Og så lad os bare vente lidt. Måske. Men skal vi prøve at bukke os derhen? Jeg ved det ikke. Hvorfor står med blæs? Wow. Åh, han kan ikke tåle lys! Tåle lyset og gør det? Ja, hvis du lyser på ham, bliver han rød. Hvis du slukker det, så bliver han ikke. Jeg tror bare, fordi han er aggressiv. Til højre. Ja, så han kommer tilbage lige om lidt. Så prøv at lade være lys på. Og så hvis han kommer tilbage igen, så prøv at lys på ham. Hukker frem. Okay, no mind. I was wrong.
Okay, hvis man så stille, så gør den ikke noget. Så gør nogen forskel. I'm dead. Am I completely dead? No, no. I'm just down. I can see him or not. Han er ikke gået tilbage. Han kommer til dig nu. Jeg kigger om lige skrevet. Ja, han er gået til højre. Ja, jeg er død. Nej, kan du... Nej, jeg er død. Så rød mig lige nu. Just died. Er I tilbage? Der står vi her live lift. Der står vi her uendeligt. Jeg er tilbage i det her hus. Ja, der, hvis du trykker tab, så står der også live lift, og så er der bare to prikker. Åh, oh, så jeg kan bare dø. Jeg tager lidt det sjove ud af det, men... Ja, jeg tror også kun det er challenge det her. Eller han kommer lige mod dig. Kan du se ham? Nej, jeg løb ned til højre. Gik jeg til højre? Nej, jeg gjorde. Jeg ser ham ikke. Jeg kan høre ham. I don't like these! Okay. Ja, han gik over mig, han gik mod til, fra min højre. Åh, mit hoved. Jamen nok. Gik han højre, som hvis du kiggede? Du jeg gik lidt over, du gik før, bare lige ud. Højre. Han gik ned til venstre for dig nu. Der er ikke en vej der. Hvad er der her? Nej, det var her jeg kom fra. Så sig, vi skal faktisk mod ham, han kommer lige herover. Oh, okay, I see. Det her, det var der. Hvor kommer vi hen, hvis vi går den her vej her? Så kommer vi tilbage til huset. Så kommer vi hen til huset. Ja. Og hvor kommer vi hen, hvis man går væk fra huset? Altså, bitch! Hey, der går tilbage! Okay, jeg kan godt komme helt tilbage mod det her. Jeg tror, jeg fucker os op. Er han væk fra dig? Han går ind i labyrintningen, ja. Jeg kravler ned mod dig, tror jeg. Oh shit. What? Den stopper med at heal dig. Jeg rører ikke noget. Den stopper med at heal dig. Godt. Jeg dør nu. Jeg er død. Jamen, jeg kan legit ikke gøre noget. Hold i. Jeg kan legit ikke gøre noget. Nej, det er fint nok. Jeg er alligevel lige her. Okay, skal vi så bare prøve at løfte dem ned? Okay. Hvad står der på det her? Der står ikke noget, vi kan bruge. Kan jeg lægge væk på? Nej. Oh my god. Man har ikke nogen øjne, så han kan kun høre. Jeg giver bare op. Jeg forstår det ikke. Hvis jeg tager den lige snart jeg dør, så skal den tilbage stå der og campe igen. Det er som om man kun kan gå to veje. Jeg skal jo forbi, om der er et eller andet derovre. Det er 6. Vi mangler et bogstav. Gør vi? Men jeg ved ikke, hvilken rækkefølge. Jeg har 2x3. Der er 9 i alt. Ja, du dør igen, gør du ikke? Nej. I got this. Hvor er den henne? Her er den der sted, hvor vi skal hen.
Jeg er lige bag dig. Han er til højre. Jeg går lige ud. Jeg tror bare, vi skal crouch. Hvor er I du hen? Jeg kunne ikke nå ind over. Shit. Jeg fandt en af de her bøger mere. Jeg ser ikke, hvor han blev af. Han lige rører mig. Jeg er død. Du skal bare gå til højre i stedet for, så kan være, du kan nå ned. Jeg forstår det ikke. Hvad man skal gøre det, og man så, når han råber, så tror jeg, man skal lade med at gå. Men så går han stadig lige mod en. Hvad hvis man kan bait ham med de der lys? Hvordan kan man kaste dem? Godt spørgsmål. Man kan kaste dem fucking langt. Oh fuck, du gamer. Man kan kaste dem rimelig langt. Hvor er du henne? Oj! Jeg fandt en mere. Men så har vi jo 9. I-N-O. Hvad er fanden et stykke papir? Okay, jeg prøver at kaste den her flashlight ting. Who are all three statues looking like one set Millie Fair? Same last name as the lady er død. Gik du ned til højre? Ja, jeg løb højre. Og han er hernede. Han kommer ind og dræber mig nu, tror jeg. Jeg fandt en bog mere. Han går op mod dig. Okay, hvis du gik ned der, han gik hen til dig, så prøver jeg at gå til lige ud. Jeg tror, han står lige på den anden side af min væg. Se om der er noget hernede. Er det dig, han hører? Ja. Så spørger jeg, hvis jeg går ind i bussen, kan han ikke høre mig? Ja, fang mig. Virker det så? Altså, der ser det rigtig sort ud. Jeg står lige ved siden af mig, tror jeg. Der er du stille. Han kan høre mig, det er helt sikkert. Står jeg der, så du er fri til at rykke dig. Står lige om på mig. Han går lige foran mig. Den ene vej, jeg ikke skulle gå, går jeg hen. Okay, men han kan godt gemme sig ind i bussene. Han gik lige forbi mig. Ja, han er ved mig. Han går væk fra dig. Du er good to go. Tror du mig, han hørte igen. Oh! Okay, man kan ikke gemme sig i bussene. Fik han dig? Ja, jeg stod helt stille. Jeg vidste, du gik op. Ja, fuck it. Vi har 3 nu. 3 statuer. Men var det ikke også det, der blev sagt? Blev der ikke sagt noget med 3 statuer? Det ved jeg ikke. Jeg kan godt derovre. Jeg går lige fri mig. Jeg står inde i busken. Ja, jeg er på vej tilbage igen. Jeg løber bare nu. Det er værd, at tage hans opmærksomhed. Kræftet med hisse på mig. Jeg synes bare, det var lige ud. Hvor kommer han så hen? Jeg skal gå ned her. Jeg er lost. Det tror jeg, vi kom fra. Man skal det noget, du fandt ned. Jamen, jeg har... Der var en bog dernede, så du kunne ikke gå ned i. Ja, hvis man går lige ud, så er der også en bog.
Der er også en, hvis man går til højre, og så til venstre. Men det er dig, jeg kan høre. Jeg ved faktisk ikke, hvor jeg er overhovedet nu. Hvad er statuer? Jeg er nede med den første statue. Hvad fanden er du ved? Der står... Who are all these? Look like one said my first. Same last as name as the lady who planted these in the trees. Ja, den samme du lige læste. X-E-S. Men det er det samme, der står på dem alle sammen. Okay, jeg har tre. Ja, jeg har den der I-N-O. Okay, så løber jeg tilbage. Så kan jeg tage en distraction, for jeg skal ikke være tilbage nu. Jesus Christ. Okay, vi har tre statuer. Jeg er ret sikker på, at vi skulle finde tre. Ja. Han går ned mod der, hvor vi var med hende. Der ved... Hvor man skal unlock den der. Jeg er bag dig. Han får mig nu. Holy fuck! Jeg så det der. For min stream eller hvad? Nej, jeg står lige ned til venstre. Let me get the fuck out of here! Får du henne? Men jeg tror bare, man skal aktivere dem eller sådan noget. Hvad man trykker? Jeg tror bare, vi skulle have tallene. Eller bogst, eller ikke bogst, bogstaverne. Ja. Men nu har vi tre sæt, og jeg er ret sikker på, at vi læser noget med det free statue. Man kan udvinde rækkefølge der. Ja, vi har XWS, det er på den første, vi fandt. Så den, der var lige ud fra, hvor vi startede, så står EP, eller I, eller EQU. Og så på den der nede, hvor det var, du lige har været nede, der står I-N-O. Ja. Yeah. Okay. Indtil jeg finder ud af, jeg har set en billede her før, men det er meget lang tid siden, så jeg har ingen idé om, hvad vi skal. Ja. Åh. Oh. Altså, der står, at vi... Hvis du trykker tab, så har vi klaret den der med find way to den der ting. Nå ja. Nu skal vi bare solve, nu skal vi... Og så skal vi... In a restricted part skal vi... Nå. Ja, nu skal vi bare finde ud af, hvad koden er. Okay, så hvad står der på de her papirer her? Oh my god. ES slutning, og så EQ. Var noget med EQ? Mange er der i alt. Lad os sige. EQ, EQ. EQ, eller EQU. EQ. Okay. Okay, fanden var det, jeg gjorde det. Okay, EQU. Ja. Du kan lige få noget på U, den ved siden af. Og så den sidste. Er nogen, der slutter med ES? Nej, der er en, der slutter med WS. Hvad var det nu, jeg skulle finde den? Hvad var det nu, jeg skulle få den på? Q. Hvor er det 100 på det E? Hvad har du sat den til? Du har sat den til... EQ. Du satte den til U. Men giver det mening? Det tror jeg på, hvis du kigger på det. Det kan være, den derfor den starter sådan. Men hvis der er 9... Nå ja, du har ret. Der er 9 i alt nemlig, men den sidste ES. Altså, der er bare kun en, der slutter på S, og det er en W. XWS. Vi prøver. Og sæt den der OUI i midten. Kan man dreje den tilbage? Hvad med Q? Nej, tror jeg ikke. Okay, hvad var det W, I skulle sætte den til? Hvor er det tændingskamera rykker sig? Kan du se chatten? Chatten? Ja. Den
Åh, oh, shit. Jeg skal se, hvad der står på dem. Er jeg gået forbi V? Eller W? Det tror jeg. Nej, det var der. Og så et X. Jeg kan slet ikke se, hvad der står på dem. Nej, det er XVS. Det er et E. Det er et E, du er på nu. Nå, XVS, ja. Så skal jeg på X. Og så den midterste, det må være INO. Ja. Fanden er X'er? Der. I-U. I-N-O. Så sætter den på, ja sådan der. Hvor er det dumt for egentlig. Vi ser, okay. Oh, ej! Der skete der noget, det gør, ikke? Ej! Okay, jeg sætter den til en, så sætter den anden til O. Fordi det er jo noget, jeg tænder. Jeg vil sige, det er E, F, G, H. Jeg er en lille... Oh my god, kamera! Sådan her. Så må man tættere på det. Oh, og den skal på N, og så skal den være på I. G, H, I. I, Q, I, N, O, X, W, S. Maybe there's a clue somewhere. Ja, det er der jo lige ved siden af, men... Det er bare et E og et S. Så må der jo næsten være noget andet, så. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja, det passer, hvis du bare har... Jamen, så lad os prøve at ændre W til E. Det må være... Nu må den her. Okay, så er det fordi jeg har trykket eller W i stedet for E, jeg skal skrive det ned. Ja, det kan meget vel ske, for det ligger lige ved siden af. Ja. Ej, jeg mangler to. Hvor mange mangler du? For ingen kan se det. Nå. Nå, tavlen. Man har også to. Ja, vi faktisk har fået alle sammen. Jeg misser nogen. Jeg tror det ikke. Vandt vi? Var det det første? Jeg kan godt lide, at der kom en achievement. Who you gonna call? Ghostbusters! I don't think the Ghostbusters can help you yet. Oh shit. Hvad var det for en lille? Okay, hvad står der her? Der står... Hvad fuck? Gate locked behind me. My radio is not working. Gonna move further into the maze. See if I can get signal. John. John. Det hedder fucking det hedder Pernilles mor. Der er en lantern? Ja. Kan man bruge den så i stedet for? Ja. Den skal 100 p vise et eller andet. Den lyser også meget mere, vil jeg sige. Øj, der ligger en bolig her. Ej, vi missede to. Ej, det er lidt træls. Okay, inden vi går videre, skal vi lige se den fucking klip der. Hvor var den? Ej, det ligger aldrig lige her. Jeg har lige givet dig... Jeg har lige sådan en reklame på et minut. Men min den står bare lidt over, så det går nok. Nå. Profilreklame deaktiveret. Nu spiller jeg reklame i et minut tid. Nå, så kan I tænde så meget. Så kan I finde det klip der imens. Åh, oh, fuck det. Fuck det. Hvad fuck mener jeg? For en klip. Hvor kan jeg se min klip sådan? For 12 minutes? Nej, det er en udsendelse. Jeg kan bare gå ind på min kanal, tror jeg. Videoer? Ja, klippet der lige her. Jeg skal også lige se det. Ej. Nej, jeg håber ikke det. Hvorfor? Stop, Mads. Er det i slow motion? Er det i slow motion? Hvorfor ja, lagger jeg så? Jeg har ændret det. Du ved ikke, om jeg kan se dine røve, ikke også? Nej, vel? Ej, den er klippet forkert, fordi man kan ikke se det ske. Seriøst? Klipper det så sådan efter, eller hvad? Nej, jeg... Ja!
Læg mærke til min titel, hvis du vil lige genlæse siden. Det er lige været fucking... Nej, vi kan da ikke i Bulagar. Der er en der rammer rigtigt. Nej, vi er ikke ude i Bulagar. Men Philip, man kan ikke se det ske jo. Nå, ref. Hvorfor er den bygget op på det? Nej, vi skal da ikke lide op til det. Læg mærke til min titel, hvis du vil lide den. Jeg overvejer at gå offline igen, bare for at folk kan være nogen, der ser folk pop-up. Nej, vi skider ikke i boksen. Og hvor så du henne? Gik du ind på min kanal eller noget? Ja, jeg trykker op på din kanal, så videoer. Så den anden øverste. Populære klip. Hvad, jeg kan ikke begynde at se den der. Kan ikke det. Hå? Klip, jeg kan se. Ej, men du er inde i glowsticks. Det ved jeg ikke, det tror jeg lidt. Åh, man kan skifte farve på dem. Hvad fanden fandt du af det? Jeg bruger pink. Jeg nåede dog nok at se det. Jeg så bare, at jeg op i luften, og så... Ja. Ej, jeg er uheldigt. Jeg kom bare og løste. Jeg var bare... Jeg slæder lige der. Lidt der. Jeg må ikke se min røv. Sådan der. Okay, er der nogen, der kigger med overhovedet? Probably not. Hvad er det, du trykker på? Forhentet? Okay, den her bagrur er rød. Den er på rød. Så du bruger pink. Så kan I vide, hvem der har sat hvem. Så kan vi nemlig split up. Jeg går den her vej. Går vi ikke sammen? Så man ikke kan se min røv. Så jeg skal lige mute. Hey, der er to at se med lige nu. Åh, nej. Ej, man kan se. Øj, du løb forbi en bog. Let's have a bad case. I can hear it breathe. Der er en bog herovre, Philip. Hvor? Det er på min glowstick. Nej, glowsticken er stadig grøn. Nej, det er fordi, jeg lavede en grøn en. Kun til det. Er din tomfinger også fucked, når du kigger ned på din arm der, hvor den er? Eller din arm hiver den op, er din også skåret op? Nej, du har fucking ærmer. Men min er helt skåret op, min arm. Nå, hvad står der på det her papir her? Der er bare en, jeg trækker vejret. There's something behind the gate. I can hear them breathing. Og jeg håber, at det kommer sådan en lort jumpscare som før. Det værste er, at jeg kommer til sådan en lille spøgelse igen. Jeg er seriøst, ikke også? Jeg er ved at øjnere i mine fucking bukser. Oh nej. Ej, hov! Hvad er det, man skal gå fat i den her? Ej, det er den lille beta, der skal man op på den anden side, jo. Hov, nu kan man til at kaste en grøn glowstick. Det var da ikke den samme lyd som før. Nej. Der er en låsen, kan ikke komme ind til os. Haha! Pipipupu! Taber. Åh, det var bare dit hoved. Hallo? Nej, ikke det er fucking scary, når det du løber igennem mig. Øj, der er mange bøger her. Holy shit, en. Det er et papir. Anyone else finds themselves locked in here? I'm sorry, I lost the gate behind me. That thing has been trailing me through the maze ever since I pulled the lever. I can hear his thumping steps and his raspy breath. I need to get away from it. I'm not sure if I can keep going knowing it's following me. Hey,
It's Joan. Motherfucking Joan. Jeg får kuldegysninger, Pille, på grund af den. Der ligger sådan en fucking kassettebånd hen på den anden derhen. Den krasser mig i øret. Den laver sådan en knæklyd, så hvis jeg er ved at fucking... It's personal. Requires 5 seals. Ja, men der er ikke klik, altså der står klik på dem eller sådan noget shit. Hvad stod der på den? F, pick up. Ja, hvordan kommer vi videre? Oh. Tror vi skal den her vej. Hey. Kan vi gøre det med den her over? Oh. Pull the lever, Kronk! Så er ikke håndtaget, Kronk. Okidoki. Funny, I'm home! Ja, for det er sjovt. Jeg synes, det er sjovt, at ikke er kommet til at se os nu. Det må jeg fange horror. Have you ended you? Yeah. But how does it look like? A hex scene over den her. Jeg tror så også nemmere med den rigtig. Saving you. Oh. Oh. Holy shit. Oh, jeg håber jeg nåede at klippe den her gang. Kan jeg nå redde dig? Oh. Nej. Oh. Okay, jeg blev bange. Jeg blev fucking bange der. Holy shit. Jeg skal se, om jeg kan se det. Holy shit, jeg faldt næsten ned af stolen. Jeg går lige og kigger over på kameraet, kan man se, du er væk. Du er der ikke mere. Du er væk. Og lige siger noget fake det. Her. Alle. Fuck, man skal løbe langt hver gang vi dør nu. Åh, fuck. Ja, jeg fik det. Ja, du har fået det. Men hvorfor er den her dør åben? Jeg ved ikke, vi skal se det her. Vi skal se vores reaktioner begge to. To sek, jeg skal hen og kigge. Ja, det vil gerne være med dig i hvert fald samtidig. Alle dørene er åbne. Nej! Nej, det fik jumpscare! Det fik lige før jumpscare! Nej! Åh? Oh. Kan man redigere det eller noget? Nej. Altså, jeg siger bare til dig også, alle dørene hele vejen herfra ned til det andet sted er åbne nu. Nå. Jo. Nå. Jeg går ikke ind i de andre vejene. Hver gang går vi lige ud. Men går vi den her vej? Hvorfor stopper den? Just keep swimming, just keep... Hvad har jeg lige gjort nu? Jeg skal lige over og kigge på min stream, så jeg kan se sådan der chatter. This way. Vi løber lige ind i den. This way. Fuck, that's tight here. This way. Oh no. This way again. What the fuck? If
for så tight, det kan ikke lide. Klip jeres fucking buske. Hør det væk! Nej. Hvad er det? Jeg tror, der er flere monster. Åh! Hvorfor er det mørkt? Okay, vi går den her vej. Jeg kigger ved luften lige pludselig. Hvad skete der for mig før? Jeg satser på, at vi er uendelig glow 6. Ja, det har jeg også gjort hele vejen herinde. Hey, jeg tror, den her vej, den var rigtig vej. No, no, jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke lide at være dens bænkyd. No, no, no left. Jeg synes, jeg kan høre den ånden. Jeg er død! Jeg er død! Klip det, mand! Klip det! Hvor er det klippet, mand? Jeg er nået at klippe det, tror jeg. Åh, jeg skal se vores ansigt der! Jeg var så meget ved at skide buksene, okay? Kan jeg se det? Fuck it, you ain't my- Åh, du kan- Åh, kan lige fucking- Replay det der, hvis vi sagde dig. Der, hvor du kan finde min clips igen. Jeg gør lige en sjov. Jeg sender lige min fucking stream. Min stream link til Oliver og de andre. Jeg sender lige sådan lidt bare på Discord. De skal være med til at se det. Åh, hvor vi skider seriøst. Jeg tænker på den også. Jeg var ikke bange for monster. Jeg skal være godt. Fuck, det var lavt. Du fik det til nu så meget slemmere, end jeg troede det var. Jeg var bange. Det var lige ramt over hele vejen. Den var lige røven på mig! Oh. Du er du også! Ja, jeg er død. Jeg gav mig ikke buske på det, så jeg blev forbi mig. Fuck, man! I do not like these. Oh, okay. Kan ikke, jeg tror... Det er det, vi aner jo ikke engang, hvad vi leder efter. Kan man høre mig nu stadigvæk, så jeg ikke skriver direkte i din mikrofon næste gang. Ja, ja. Vi ser et eller andet labyrint, gysespil, ninja. Oh, fuck. Hvis I går ind og kigger under min klip, så kan I
I ser for, at vi bare dør begge to. Se, jeg har åbnet alle portene nu. Jeg spørger på den her vej, så. Hvad sagde I? Nej. Den sagde det igen. Var det det, den sagde sidst? Det var dig, den der sagde sidst. Okay, jeg kan altså bedre lige lommelygten. Det gør jeg også. Okay, vi har dig til venstre. Jeg så en lille ting på jorden. Åh, jeg tror, Philip, hver gang du smider en, så sletter den en din gamle. Oh shit. Run. Oj, vi er ved nu. Let's go! Noget, okay, ikke kan se, hvad det var. Ej, det er også de skater. Okay. Hvad? Jeg kan run! Er noget, jeg er bange for? Kan du ikke høre den? Jo! Ej, jeg får kuldegysninger. Hvad er det her for noget sygt? Jeg tror ikke, de kom herind. Nej, det burde de ikke. Det ville være lidt skidt. Kan vi vide, om man skal... Hov. Hvorfor kigger han lige op i luften? Hvorfor kigger han op i luften nogle gange? Måske man skal... Han er lige der. Tag... Philip! Der kan godt komme ind! Du kan bare gemme dig herinde med Staffel. Sammen med mig. I buret? Jeg tror, jeg fanger køder. Hvad fanden drejer med dem her, mand? F? Ja, for jeg tænker, at de skal pejse ind på den. Måske man skal... Fuck, lige fjerne det med mig i hånden. Hvad står der her? Nu kan det være, at jeg kan få lov til at læse det. Most of the three things won't turn, but one of them light up a little. Øj, her! Oh, der ligger også en ting her. Der ligger tape. Den her kan turn indad. Øj, der ligger en ting, vi skal samle op, tror jeg. Hov. Hov. Må se, om jeg skal gøre lige efter det, han gjorde det. Oh, okay, så man har... Måske sådan timed. Oh, hvad hvis jeg trykker på en gang? Og slår jeg mig at trykke noget? Hvor kigger den på jorden? Oh, er der en anden, der lyser op nu? Men jeg tror, vi skal gøre en rækkefølge, så. Okay, den der. Åh, ikke den der. Okay, du tager den der, og så den der, og så tjekker den næste herovre. Nej. Nope. Prøv den her herover. Jeg tror, det er den, der lige til venstre for. Okay. Hvordan så. Vidste du det? Så må det være den her. Nej. Det er... Jeg gætter bare. Det giver bare ikke god mening. Så tager den derovre. Hvem den her? Nej, den slukker også med det samme. Okay, så vi går over på den anden side nu. Så bare direkte hvad overfor. Hvad er den lige overfor? Og så til højre for den, så den her over. Og så til venstre. Og så må det være den her over. What the fuck? Hvad mener du, fanden? Ved du det der? Det giver jo god mening, fordi prøv at se. Her, så tager du først højre. Højre hånd er altid bedst. Så venstre. Så giver det jo god mening, så går man over på den modsatte side. Herover. Så er det jo igen højre, venstre. Og højre er altid bedre end venstre. Nå, nu har vi en af de her stjerner her. Eller en del af den. Holy fuck, så er du lige fucking dead! Okay, hvad står der? Hvad står han? Køl pilene på de der ting. Ja, nu shit, Jylland. Hvad er det, du er jo vild, altså. Okay, det var sindssygt, det der. Hvad står der egentlig på dem her? Oj! Jeg fandt en book! Oj! Ja. Fik du også taget den, der var over på bordet? På bænken over? Nej, ja, det ved jeg ikke. Jeg blev bange. Ja, det gjorde jeg. Okay, godt. Okay, så kan jeg godt få en vej til hånden. Hvad stod der? Der var to stykker papir her. Han er her igen!
Big Brain Sebastian, ja. Yeah. Big Brian Sebastian, ikke Brain. Brian. Okay, kan man gå den her vej? Det kan man for satan. Er det på den anden side af hegnet, eller? Lad os prøve at gå den her vej. Vil du vejen og give mig til buret? Vi går ikke til højre. Ikke venstre. Eller højre hedder det. Nej, heller ikke venstre. Nej. Det er bullshit. Er han ikke lige der? Åh, den er lige der. Er det ham? Det er en statue. Det er to statuer. Åh, fuck, jeg tror ikke. Der er ting herovre. Oj, der er en lidt CD-ting. Ja, come on, Frank. Åh, timing, det siger det. Right, yeah. Penis? Bare vent lige indtil vi fucking møder den der BE der. Det var ikke sjovt sidst. Okay. Der er stadig ondt i halsen. Men det har vi været. We are back. Okay, så skal vi fandt tage en anden path nu. Ja. Jeg ved ikke. Jeg tror altså, der er to monster. Okay, ja. Nu kommer vi ud til gaten igen, tror jeg. Ja, vi skal være til vent. Vi skal gå lige ud, så var gaten der. Hvad er så den her vej, man? Let's explore. Åh! Oh! Oh. Kan man gå her? Jeg føler, den kommer nu. Ja, det der, det var bare et call. Jeg skal også komme væk herfra. Så til venstre. Hvad er ikke til venstre? Hvad er de her? Det er den der vej, jeg er tilbage. Hvordan er de her? Hvad skal man? Anne Frank? Nå. No. Hvad fuck var jeg nu af Anne Frank gjorde? Var det ikke sådan... slå børn i eller sådan noget? Og gemte den op på fucking... loftet eller sådan noget? Hvad er det her? Det er tilbage fuck start. Det, det er starten der. Det var ikke den her. Ja. Okay. Okay, okay, jeg må være ærlig at sige. Fuck, jeg havde ikke regnet med. Jeg havde ikke troet, det ville virke, det der. Hvad for noget? Nå, det du gjorde? Men, ja. Jeg er egentlig ikke, hvad jeg lavede. Jeg aner heller ikke, hvad fuck jeg lavede. En big brain. Nu kan du også lige tage den der pind, eller den der, der kommer lige her. Der er en bog lige her, til højre her. Men skal vi ikke over til... Jo, skal du ikke have din bog? Nå. Hvor mange har du? Jeg har 8 ud af 30. Og det kan du ikke se. Nej, jeg tror også, jeg har 8. Shit. Jeg kan så meget godt lide, vi løber sammen. Bare fordi, det har vi også begge til en chance for at klare dem. Jeg ved ikke, om vi skal gå og sætte ni med sammen. Ja, og så lad os bare løbe lige ud. Åh, fuck, den her fucking bus, det lutter ind. Skide voksen. Jeg tror seriøst, ikke også? Jeg tror, der er to monster for den første, der dræbte. Det er mest kendte omtale ofre for Holocaust, grundet hendes efterladte dagbog, som er en af de mest læste bøger i øen. Altså, når hun er sådan fucking... Når hun så er en jøde og sådan noget, gemte sig på et loft. Jeg synes, der var et eller andet med, hvor hun var. Et eller andet sted, man kan komme over og se over i fucking... Et eller andet sted, jeg kan ikke huske, hvor det er. You ready? Yes. Lad os prøve at gå den der vej, hvor den var sidst. Der må næsten være en grund til, at den spawnede herovre. Spawnede lige her, jo. Yeah. Jeg tror ikke, man kan løbe større på stamina, det du. Jeg tror ikke, der er noget til højre. Jeg tror, den er hurtigere end os. Fuck, fuck, fuck. Er det den? Er det den? Det er noget helt andet! Jeg er død. Er det liv? Nej! Hvordan så den ud? Tog en kælling? Kræftet med klar. Jeg synes også, det var den, der dræbte mig før. Fordi der, hvor jeg gemte mig ind i bussen, det var den samme lyd med. Ja. Åh, Jesus Christ. Har du helt hvide øjne? Det så jeg ikke. Jeg gemte mig ind i bussen. Ja, det var det samme, jeg gjorde.
Der dræbte mig bare. Jeg vil bare ikke være med, at jeg skal gøre, for den er helt klar hurtigere end mig, den er. Husk at gå til højre altid. Hvorfor er det højre? Det er fordi, der er et eller andet med, hvis man går til højre altid, så... Det er sådan, at finde ud af en labyrint, så siger jeg, kan ikke huske det. Han skubber ad. Ja, du ser jo faktisk alt klamt, det her lort. Det næste sted ser værre ud, seriøst. Det næste sted, det er en åben skov. Er du der? Nej, nej, jeg står der ved porten og venter på dig. Åh, oh, fuck. Okay, så der er flere monster, det er helt sikkert. Det var ikke ham, vi så i starten. Fuck, han var klam, ham der, den anden. Den der, den tror jeg er fucking hurtig, faktisk, hvis det skal være det. Okay. Men prøv at se, jeg kommer herfra. Prøv at se, det her endda ser meget klammere ud. Jeg tror, vi er færdige, når vi kommer derud. Tror du? Jeg tror, det er chapter 3, så starter. Så vi skal prøve at gå lige ud. Væk til venstre. Ja. Yeah. Det værste er, at hun skriger bare. Men hun holder sig for øjnene lige. Det kan ikke høre hende. Det ligner, hun holder sig for øjnene, dog. Og her har jeg været. Ja. Det er her, vi var, hvor vi døde til ham der. Lad os gå til venstre her. Og hvor her har vi også været? Wait, var det den der vej, vi gik til start med, så vi bare... Vi bruger en cirkel nu? Er det den, der er tæt på os nu? Okay, vi løb til højre sidst. Lad os prøve at gå til venstre. Jeg tror, det er den, man kan høre som ånden. Tror du ikke? Jeg kan ikke høre den. Den lyder som meget stærk vind. Den kommer fra venstre. Åh, det er den. Fuck, nej, hvad lavede jeg? Åh, min computer gik lige i spasme. Jeg fik lige nok. Åh, oh, shit! Jeg vidste, åbne alt muligt igen, ligesom jeg slår mit keyboard. Okay. Åh, Ninja, du skal huske klip, når der sker sådan noget der. Du skal lige være vores klipmaster. Ja, hvad vej skal vi gå? Jeg ved ikke, den står højre, sagde Ninja. Ja. Åh, oh, fuck. Var ikke Ninja, du fucking ville tæve og finde ud af, hvor han boede? Fuder. Jeg var ikke, jeg slet ikke det. Jeg følte, at der er noget kravlet på mit ben. Fuck, vi skal spille en gys nu mere, hva'? Nej. En lang tid, vi snart spillet. Jeg er i hvert fald streamet en time, så det tror jeg, jeg spillede det i to. Men det er, hvor jeg så det en gang for lang tid siden, der spillede det kun første level. Jeg aner ikke, hvad fuck det er, vi... Det kan jeg ikke lide. Jeg kan godt prøve at se mappet op fra, bare for at se, hvor stort det er. Oj! Checkpoint! A tape. This is Officer Milton. There's a fucking tea party in here. It looks like mannequins covered in... My son! My fucking son. Human skin? Sweet Jesus Christ! Hey, don't be the... Go on. And my son? Jeg tager ikke gå ned på bordet. Jeg står på bordet selv.
Jeg prøver at sænke. Jeg er død. Gas og glow sticks. Jeg sender en flare op i luften. Jeg er død. Jeg nødder at få en bog, hvis du løber den vej. Fuck nej. Hun kommer tilbage. Det er et skelet, Philip. Ej, sådan, det er en nøgen dame. Det er, hun er meget tødt. Det er et skelet, det der. Ja, I know. Jeg bliver her. Kig på min stream. Men what? Hvorfor tog hun da ikke om på stolen? Kig på min stream, kig på min stream! Okay, hun bliver blindet. Men hvis man lyner hende i ansigtet, eller hvad? Ja, hun så i hvert fald sur ud. Hvad? Ja, det er jo en godt ninja, at hun ligner en, der ikke kunne lide at få sol i øjnene. Bitch, kom over her. Kan man sende links? Det ved jeg ikke. Kan man nok gøre, hvis jeg skriver permit? Ej, du kan sgu... Tænke, at jeg kan stole på dig. Du kan godt være mod. Ja, du har ret, Philip. Jeg sidder og ser din... Jeg kan se din støtter stream der nu. Du har ret. Hvad for noget? Hun kan ikke lide solen. Hun kan ikke lide lysene. Nej, jeg tror også, jeg har fundet noget, når det er, vi skal, det, så du skal klippe det, eller sådan noget. Fordi at, når jeg gør det, så, okay, måske skal jeg rigtig i to sekunder. Min PJA. Sådan der. Nu er vi to. Jeg ved ikke, om jeg har smuttet det nu. Jeg skal skrive slash. Slash. Mod. M-I-N-P-J-A underscore. Jeg fik time out for 5 sekunder. Hvad fanden gør? Det skal den lade være med. Prøv at skrive i chatten igen, min tjeneste. Jeg kan ikke forstå, hvad gør det her. Skal jeg trykke mit navn, men... Hvorfor kan jeg ikke se alle dine andre beskeder? De er bare slettet nu. Åh, du har mod nu. Okay. Så kan du sende en link. Nå, men nogle af jer der gang, hvor jeg har klippet, jeg tror, den er klippet fra det, folk ser, og der er lidt bagud der, jo. Åh nej, så sender han sikkert et link af os nu, eller hvad? Ja. Jeg tror faktisk, jeg ikke selv går ind og se det, da. Hvis jeg lige opdaterer siden en gang. Klippet. Nej, det kommer jeg kan også se, det er jeg klippet. Der står ikke til nogen andre, der har klippet noget nu. Ja, der er den jo. Så jeg slår lige op på big screen. Ej! Ej, nederen, vores cam er fucking brusset. Dit er, hvad f... Det er stadigvæk! Det har jeg ikke lagt mærke til. Hvem nu? Ja. Det er det stadig. Ja. Er det en monster? Skriv ikke. Ja. Jeg rykker ikke munden i smør. Jeg burde have fikset. Prøv lige at se. Jeg tror, det er dig, der... Jeg kan lige prøve at gå ind i Discord, det er med at kigge. It's an issue with you, because it's good with me. Mit ansigtsreaktion. Det skal godt være, at jeg åbner alt det her lort op. Ja, nu burde det faktisk have fikset. Det var sgu nok bare mig, der var et issue. Ja, ja, der er fint minimeret Discord, så derfor... Så, ja. Nå, what now? Hun er over ved starten. Skal jeg bare prøve at gå videre, eller vil du komme først? Jeg var på bordet igen, Jeg er død.
sikker, at der er to monstre. Jeg tror, der er tre. Det var ikke... To i spawn. Jamen, det var ikke hende der holdt sig for øjnene. Tror jeg. Vi så tidligere. Skal jeg bare prøve at gå videre? Ja, jeg døde igen nemlig. Jeg kan ikke lide det, jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke engang komme ud af sporen. Jeg kan ikke lide det. Hvor mange mangler? Vi mangler tre. Åh, der er fucking skelet der. Åh, det var en lommelygt. Det er derovre, hvor du kan få bogen. Kan du egentlig høre det her så nu også der? Nej. Men min stream er meget længere bagud end din. Eller hvad du kan se. Ja. I had to fire three rounds into him, but he kept coming. That forced me to bolt. I'm not sure what this bastard's on, but blood loss will slow him soon enough. Holy shit. I found noget. Yeah. I found a greenhouse. Hvad? Jeg fandt greenhouse den vej, du gik. Skal jeg vende på dig? Jeg vender på dig. Jeg kan ikke nå det over, tror jeg. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal gå. Jeg kan... du kan... Bare følg den vej, vi gik. Nu kan jeg huske det. Okay, skal jeg prøve at make my way back? I try. Jeg smider bare en masse glowsticks, så. Nu bliver jeg ikke huske, hvor jeg kom fra. Det er herhen. Okay, det var ikke den vej. Det er til højre. Nej, det smider bare en forkert vej. Jeg hælder med skelettet igen. Så skal man foretage en udvending. Ja. Okay, så vi skal den her vej. Og hælder med T-party igen. Jeg kan ikke gøre noget, jeg er fanget. Er hun der? Jeg tror, der er to her. Ja. Okay. Jeg tror, de begge to er her. Ja, det er en fucking dead end, det er det. Det er en shortcut, det her. Stop. Okay, jeg smider en masse glowstick, så jeg ikke er i tvivl om den her vej, vi skal. Jeg fandt en bog. Du kan godt huske, den er tre. Der er et eller andet ved mig. Jeg tror, det er det tredje. Sorry. Jeg ved ikke, om jeg bare skal dø og komme tilbage til dig. Nej, jeg er næsten henne ved bordet. Er du? T-partybordet, eller hvad? Det tror jeg. Jeg ved ikke lige det her. Ja, de er begge to her. Hvem bor, eller hvad? Jeg tror måske der er en anden vej herover, du. Døde du? Ja. Bare tag den der fucking pind.
Nej, jeg bliver låst ind. Nej, hvorfor er jeg alene? Jeg kan sige til dig, at de er begge to lige ved siden af hinanden, så ved du, hvor den ene er, så er de begge to der. Det er det ikke bare. En er mere end rigeligt. Bare løb. Du burde næsten bare løbe at dø, hvis de begge to er til at hente. Wow. Det er bare herover til. Hvor kom du hen? Til der greenhouse igen. Det er her, vi skal hen. Det er her, vi skal klare den næste ting. Okay, I try a new way. Jeg skal bare lige ud. For at holde den her retning her. Oh my god. Oh fucking hell. Første vej til venstre. Første vej til venstre. Hun er her! Jeg siger højre hver gang, så jeg går med højre. Jeg død. Højre var en lortevej, jeg skal tage venstre. Jeg død. Ja. Nej. Jeg kan ikke det her. Fuck. Jeg turde ikke rykke mig, jeg satte mig bare i hjørnet. Hvor du? Okay, så kommer jeg tilbage og... Okay, vi prøver en anden vej. Det er det, that's not a good way. Åh, min hals. Nej, jeg kan ikke huske, hvordan jeg kommer ud. Åh, jeg fandt en bog. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg kommer ud. Gik du ind der, hvor vi var? Gik ind? Nej, jeg gik ind... Du ved, der hvor den der bog er. Med hegnet? Ja. Og så til venstre, eller hvad? Nej. Jeg tror ikke, det er den her, du mener. Der hvor den der bog er lige bag hegnet, der man åbner den. Jeg fandt en legeplads. Der er små børn, der leger. Hvorhen? Okay, du har lagt en lyserød ind ud foran den her låge her. Jeg fik den. Den lå der bare. Man skulle ikke klare nogen mission. Prøv at komme tilbage. Hold, jeg kan se en rød. Okay, jeg er ved den første, vi var inde med. Hvad? Jeg kan fylde vores første glow sticks. Så er det noget her? Yes, I see a way. Jeg kommer ud nu. Jeg er ude nu. Er den her ikke noget? Jeg er lige der. Åh! Oh! Hoppet. Nå, så lad os. Jeg har fået en af de der pinde, eller de der cirkler med nu. Okay. Den løber oven på sådan en af dem der, man drejer rundt på. Jeg tror, den gemmer den der cirkler. Jeg tror bare, vi kan gå ned her. Ja, og så lad os gå til venstre. Lad os se, om vi kan få den der bog der. Venstre og så venstre, hvis vi kan det. Vi kan ikke gå tilbage. Jeg gik til venstre. Og venstre. Og højre. Og der er bogen. Jeg har 16 ud af 30. Mange har du? Jeg så slet ikke. Det så du, Ninja. Mange havde jeg. Jeg er her i legepladsen. Du har klart sendet bare rundt. Ja. Og jeg tror, der er en vej herom. Ja, jeg kom fra venstre af. Der er en dumme. Han kommer. Han kommer. Der er to. Okay, de han kommer der. Måske bedre end mit. De sidste var meget bedre. Du kan godt komme op. Hun kommer nu. Fuck it, det bliver her. Vi kan lyse i ansigt, du. Hun kan ikke lide det. Gå væk med dig. Jeg er på kig. Jeg tror, det er det, man skal. Jeg tror bare, man skal stoppe op, lyse i ansigtet, og så bare...
Da. Vent, der er en til venstre og en til højre. Er der også en til venstre? Ja, han kommer nu. Så kan vi se, hvad det er for en, den der. Den er seriøst klap, den der. Det er sådan en, den er hugget over i to. Ja. Hvad gør man så mod den? Den kan bare slet ikke se, så du er. Nej, jeg glemmer at tage bogen. Fuck, den er hurtig! Den trapper på dig! Den maser med dig i sin... Go away, please. Yes. Jeg får en 2 sekunder. Oh. De er begge den samme vej, dog. Jeg vil tisse i bukserne, mand. Okay, den der, den kan man ikke løbe fra, jo. Nej, den er syg, den er. Holy shit, seriøst. Jeg er tilbage hen, hvor du kom ind. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hvorfor er det så meget, vi har løbet behind? Skal jeg bare blive her, eller? Jamen, det er mig. Nej, den går bare op på bordet. Det var sgu lige klart. Den gjorde det efter, du var død, og så var sådan, prøv at gå for fat i mig, men jeg går på bordet. Åh, den går bare lige der. Nej, det er helt den høje kælling. Ad, hun siger ikke nogen lyde. Nej. Hun går bare lige forbi. Hvad skal jeg gøre? Skal jeg bare løbe tilbage? Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Okay, jeg eksplorer videre. I'm not a posy. Det er som om der kom noget. Okay, så siger de alle sammen at connecte op, eller hvad? Vi kan ikke engang nå ud af base, eller ud af spawn. De står bag to lige der. What? De var over mig lige før. Yeah, what? Vi mangler kun to. Fandt du lige en til? Nej, det var den vi havde på legepladsen. Nå, du bare lige sat den i. Mhm. Jeg troede det var en dead end. For det var snart. Hvad er det her? Hvor er du henne? En kæmpe åbning. Der er fugleskrænsel. Jeg vil lege, hvor er du henne? Jeg gik nede for enden der, hvor der rushimane er, der gik jeg til højre. Og så må du kunne følge med glowsticks. Jeg bliver bare her. Åh nej. Åh nej. Din glow sticks. Jeg kan ikke se din glow sticks. Jeg kommer tilbage. Jeg kan gå vejen. Jeg ved ikke om du skal gå tilbage. Jeg kan ikke vejen tilbage. Jeg ved ikke, du skal klare den uden dig, du. Jeg så ikke. Han er her. Hop den omskåret, motherfucker, han er her. Okay, han gik igen. Du gik til højre, ikke også? Jeg tror, jeg følger din glowsticks. Hvis du ser nogen, så... Nej, du er tilbage til legepladsen.
Okay, dernede for enden, der hvor de gik. Den vej de gik. Den vej hun gik hende der. Den vej. Ja, den vej gik jeg opad. Okay, og så tror jeg bare du skal gå. Jeg smed altså fuck mange, synes jeg. Følg det selv. Ja, okay, de er begge skoler. Jeg kan høre den ene. Kører ham der trækker vejret fucking højt. Klip lige det der. Jeg har det. Nej! Okay, fair nok. Okay, det hjælper ikke noget rød lys ind i hovedet. Jeg var lige nu her. Min hat. Seriøst, ikke også? Det der væg kom op af jorden, og det reddede mig. Og så fucking 2 sekunder efter, så fucking, så sker det her. Så går hun direkte fra mig. Mod dig. Åh, mit hoved. Åh, min hals. Jeg tror, jeg er halsbestiller i stedet. Skal lige se et klippe fra min vinkel af til? Så gik på streamen, da du lige kan på et tidspunkt. Ja, og så sæt lyd på. Men jeg løber lige bag dig. Okay, skal jeg skrue lidt højere op for dig? Sådan der. Og så lidt smule ned for mig, tror jeg. Jeg vil lige sige til, at jeg får lavet den for højden. Fuck, man. Det bliver bedre nu, lyden. Sådan der, jeg roer og skriger. Fuck, det er sjovt. Men seriøst, ikke også? Jeg vender mig op, lyser hende i hovedet. Hun gør det der sådan. Og så vender hun så bare. Fuck, hun slagter mig, seriøst. Nå, ved vi da næsten, hvad vej vi skal, gør vi? Jo, ja, det ved jeg ikke, fordi dine spor, de stopper og starter, og stopper og starter. Jeg tror, jeg kan vejen derovre. Jesus Christ. Nu er du for lav, okay. Sådan her. Er det bedre? Ja, det burde være godt nok nu, min stemme. Det er bare, den er roer. Jeg ikke bliver e-rape. Det lyder nemlig sådan. Okay, vi skal ind her. Ja. Ikke sandt? Til venstre her. Men ikke her vejen låst. Nej. Højre her. Nej, vent, var det også venstre? Nej, det var ikke. Nej, der er et andet der. Ikke herinde. Der var ikke noget herinde. Kan du køre det? Jeg er herinde. Der var bror, der var bror! Der var en. Der var den store hand om skåret. Du er ikke godt, Ninja. Jeg bukker mig i virkeligheden. Okay, det var godt. Men det her, det giver ikke nogen mening. Er det, var det den rigtige dør, vi gik igennem? Det synes jeg.
Hun er der! Aaaaaah! Ej... Aaaaaah! Selv! Flashbang, bitch. Hun er fuldkommen ligeglad! Ja, men... Hvad fuck er der at gøre, dude? Ej, jeg er jo gammel, den er også nu. Jeg er glad for, at man skal bare kunne booste den, og så ser I så klamt ud. Jeg forstår det ikke. Ja, min hider. Men jeg forstår bare slet ikke, hvordan du overlever på bordet, seriøst. Hvad er det for noget? Jeg tror, fordi jeg har stået hele vejen rundt der, så I kan ikke komme op. Og op på, du overlever også op på den der fucking anden en. Ja, okay. Det var sgu da der, vi løb igennem. Ja. Og så løb vi... Det må have været venstre, hvis jeg løbet. Ja. Eller er det den her? Ja, får I bare hjælp af med? Ja, det var. Så må jeg løbe til venstre lige herovre. Lige her. Oh shit. Nej, det er ikke her. Okay, lad os gå efter den helt anden. Den der med the greenhouse. For nu er de alle sammen herover. Så gider vi ikke lade med dem der. Jeg kan tro, at jeg kan huske vejen derovre. Jeg står bare ikke, søster. Så må det være der. Nej, det var her, Philip! Det er for et portal der, wow. Men jeg skal gå helt over den anden. Fuck det her shit. Jeg forstår bare ikke, hvordan de kommer så hurtigt hen til os. Jeg tror, vi aktiverer et andet, og så teleporterer de hen til et vist spot, og så går de langsomt over. Ja. Yeah. Nå, jeg tror også godt, jeg ved, hvor vi skal hen. Herind, og så til venstre. Var I til venstre? Var I ikke lige? Ja, fordi vi gik efter hende, så det var til venstre, og så var det bare at følge den her vej rundt. Så kommer man hen til træet, og så skal man bare lige over til højre. Og så skal vi... Jeg kan ikke huske, om vi skal til venstre. Det er jo venstre her. Ja, så er vi ved træet. Så skal vi over til, godt over til højre. Ja, venstre, jeg synes. Det er der. Nej, ja, da vi kom ud, så var den til højre. Det var begge to i live her. Nu er jeg derude. Ja. Det var her, jeg døde sidst. Der var jeg hen. Ja, jeg prøver at guide dig her, med alle mine glow sticks. Så der jeg mente med at smide masser af glow sticks. Ja. Kom. Skal den her vej. Ja, masser af glow sticks. Jeg bare løbet en stor omvej rundt om dem. Ja, eller masser af glow sticks. Sådan her. Okay. Hvad står der her? Der står en masse lort. Kan vi klare puzzle? Ja. Yeah. Okay, vent, jeg sætter lige hurtigt min store lampe til her. Okay. Damn, okay, Vines... grøn, rød, blå, gul. Damn, Vines react to common particle. Just make my own. C1BCBSO works good enough for now. Okay. CE reacts with yellow and green dye. Needs to swap it with other bottles. Okay, hvad står på den næste? Had to move CH7 from red to yellow. Needed bottle for another chemical. So is green. Shaken, not an so issue. No leak so far. Valve on red leaking. Don't use for SO or CH7. Okay. Blue dye holding blue up dye well. Holding. Which should be okay to leave a C1 in there. CB breaking down all the bottles except red. Okay, så vi skal lave en kombination. Yeah. Okay, så hvad passer sammen? Der var en, der ikke virkede med alle sammen. Det var... CE. Red leaking, don't use for SO og CH7. Okay, så vi skal starte med en C1. En C1, det var grøn og gul, var det ikke? C1, reacting grøn, gul og grøn. Yellow and green. Swap it to another bottle. Så gul og grøn skal prøve. Jeg prøver bare.
Åh, jeg giver begge to lige der. Der var en, der gik forbi, var det så ved. Er du derovre? Ja. Er jeg stadig? Jeg ved jo ikke, om der er en her. Jeg tror, der er en her. Jeg tror godt, du kan komme herhen. Okay, skal vi prøve en gul og grøn? Ja. The mixture evaporates. Hvad betyder det? Er det ikke sådan, det ikke virker? Åh, det er fordi, der ikke er noget i den, eller hvad? Hvad skal vi prøve rød? Der ser den ikke noget. Gør den ikke? Nej, men rød, den virker ikke med S i... Rød, den... Okay, vi kan bare prøve os frem, jo. Okay, nu er den evaporated. Så hvis vi tager en rød... Blå? Nej, det virker ikke. En rød... En grøn... Nej, det virker ikke. Men hvad hvis man gjorde rød og grøn samtidig? Ja! Man skal have dem begge to på samme tid. Okay, hvad står på næste? Så det der med, at de virkede sammen. Og så had to CH from red to yellow. Neil Butt from another chemical. Had to move CH. CH7, hvad er det? Men vi skal CH7. Bruge, men vi skal bruge SOCB. SOCB er næste. Don't use it for SO og... Okay, så det er ikke rød. SO in SO. Green. Shaken, not an issue. Leak so far. Så det er, så det er, det er green. Kan du forestille mig? Det lyder som om... Skal vi prøve en green? Ja. Evaporate. Hvad betyder det? Det tror jeg bare, den starter forfra. Hvad siger den her så? SO in green. Den er used for SCH7. Root dying holding up. Repair could leave CH1 in there. Måske vi så skulle prøve blå, lige faktisk. Lige meget hvad for en man gør det med, så skriver den det der. Ja, hvis man gør det med... Jo. Der er en her. Det er der. Gå forbi. Jeg kan se den. Kan du se den? Altså, der var en, der gik forbi. Med lys og en. Men ja. Hun laver ikke noget lyd, jo. Men gik den bare forbi? Ja, den gik bare lige over. Men rød gjorde den det ikke til start? Jo. Jeg forstår det ikke, altså... Men hvad med det nederne? Skal man måske noget med det her? Jeg har ikke trykket på noget, kan man? Ja, hvad står den først her? Yellow and green. Hvordan gjorde den da ikke noget? Den gjorde bare blå, alene. Okay. Så make sure vaporized. Okay. Blå kan man godt. Er du sikker? Ja, jeg har lige gjort blå. Jeg må grøn. Så kan jeg så vaporize den. Prøv at kigge. Nu er den væk. Men det er fordi, man skal dreje den, og så slippe den. Det er fordi, du skal dreje den to gange. Fordi du skal ligesom... Åbne den, og så luk den. Og så lige sådan, at du åbner den igen, så skriver den det der. Men nu er blå i. Nu er rød i. Hvad skal jeg så prøve? Grøn?
Det er gul. Jeg tror gul. Ja. Bare fyr grøn. Nej. Nej, rød. Okay, prøv rød, efter grøn. Rød. Lige ved sådan noget. Hvad er det, gik tilbage? Du kan se meget mere, end jeg kan. Jeg kigger bare op over med lampen. Du ved, jeg laver okay, sådan en lommelægten op over 6. Nu har jeg taget grøn nu. Ja, så prøv rød. Ja. Fordi rød webbevejser det. Gul. Ja. Han føler sig grøn, men jeg er ikke sikker. Hvad gjorde gul? Reacting with yellow and green dye need to... Yellow and green... Men hvad står der nu, vi skal have? Jeg forstår bare ikke, hvad du mener. Vi skal have... Jeg tror... Vent... 1, 2, 3... 4, 5... Så vi skal bruge en... Hvad startede du med? Er det blå? Vi startede med blå, rød, grøn, rød... Og så prøv en blå igen. Det virkede. Og så rød. Virkede. Virkede det? Må du være mere? Øj! Nu kan jeg pikke den op! Du, jeg ved ikke, hvad du laver. Jeg kan høre ikke. Okay, men prøv at kigge her, Philip. Hvis du kigger på den, ikke også? Ja. Der står I1, eller C1. Hvis det er den, du starter med, så må det jo være blå. Men hvor står det henne? Det var rød. Og så kører det videre. Men hvor står det blå og C1? Blue Dark Horror og Shubio kan lige sige... Nej, det vidste jeg heller ikke. Det var fordi, jeg kiggede på den her, og så den første du åbnede, det var C1. Det må have været en blå. Yeah. Så åbnede du rød bagefter. Det er jo CB så. Så må grøn være SO. Så tænkte jeg, okay, fint nok. Så må det jo være rød i gang til. Så gul, og så... Så yeah. Gul, blå, wow. Rød. Nå, hvad kan man gøre? Ja, den der. Der er en bog herovre i hjørnet. Hvad det her? Der er sterile i den hjemme der. Nå, Ninja Geek. Ej, øv. Det var da sindssygt lader også. Øj, hvad er det her? Eddie, I think we gotta stop with the... Voluntary greenhouse part. Han kommer. Ej, oh shit. I think we can start with the fall degree on house parts. I keep having to tell Ethel about delays and she's gonna think it ain't doing the job. I owe you one of the chance to keep talking to her though. Might if I hope you can find a reason to stick around once. Den er her igen. Jeg tror bare hvis man står stille, så kan den ikke høre en. Okay. Den der tror jeg, man skal... Hvad er den bog her? Okay, så vi mangler en. Kan du se den? Okay, ja. Kan du? Nej, var det ikke der? Ej, der er nok bare en skygge. Altså, jeg kan åbne døren her også. Ja, yeah, don't do that. Nej. Lad os bare gå ud af den anden. For jeg tænker, hvis vi går ud af den anden, så kan vi gå til højre. Jeg skal prøve at komme over til derovre, hvor det var, jeg fandt. Åh! Yeah. Åh, lad os prøve at se, om vi kommer tilbage her. Ja. Åh nej, det er ikke... Skal vi prøve at gå den der vej? Ja, bare til højre. Shit, jeg må være ærlig at sige, Gus. Jeg tror faktisk, jeg er klogere, end jeg lige har regnet med. Det tror jeg sgu også. I hvert fald, det er sådan noget puzzle shit. Ja. Men der, altså, den giver meget god mening, jeg synes. Det er herude. Det er bare et andet hjørne.
Der er en bog herovre, hvis der er. Tror du, man kan gemme sig i de her? Jeg kan ikke gemme sig ovenpå den her op, det er helt sikkert. Jeg kan ikke gemme mig ovenpå den her, det var jeg prøvet. Jeg tror heller ikke, jeg nåede helt ovenpå. Det må være i huset, tror du ikke? Hvad tænker jeg? Åh! Oh, stor mand! Stor mand! Hvor vi kom fra sidst? Så vi kom ind og gemme os herinde. Øj, der er masser af ting herinde. Der er en bog, der står der her. There must be something under the house. Camp imagining things. The noises of dreams hiding something, something dark. Can't find the husband gave. Oh, fuck this shit. He's great from falling past behind me a few minutes ago. So mad for you. That's fucking wicked. Okay, man kan se nemt ud vinduet, hvis man lader være at have lys på. Jeg tænker det op ved den der fucking, hvis du kigger ud af vinduet. Ja, den der, der er også sådan lyde derop. Det er jeg bange. Jeg tror bare, det er noget, vi skal hurtigt til at tage sig væk. Ja, det er den sidste, vi mangler. Hvad er der her? Oh shit. Den er inde i den. Jeg fik den. Skal bare ud. Okay, hvor kom vi fra? Skal vi komme derovre? Skal vi bare løbe tilbage, hvor vi kommer fra? Oh shit. Men om, du er 80 grader, så løb den vej. Du tog den forkerte vej end mig. Nej. Ha! Nøj! Fuck, nej. Den er ved mig. Så jeg går lige ind i den. Der er et eller andet lige på mig. Det er den omskåret. Ej, jeg er lige bag dig. This way. Jeg tror ikke, det er den vej, men... Er den ikke lige foran os? Tror jeg. Det er bare den eneste vej. Ikke også? Den ene person, der var inde og kigge over dig, ikke også? Jeg tror godt, jeg ved, om det er. Hvad er det? Jeg kigger ikke med lige nu. Er der simpelthen ikke også nu? Jo. Ja, det tror jeg, det er Pernille. Ja. Hun får også notifikationer om, når jeg går live. Nej, jeg venter på dig lige her. Det gjorde nemlig dengang. Fuck, hvor er vi fedt. Har I nogen til at fortælle dig, hvor hun konfrontede mig om noget, vi har snakket om på stream? Nej. Nå, hun var sådan, Nå. Der var et eller andet, jeg ikke måtte høre, eller et eller andet shit, eller sådan noget. Kan jeg ikke huske, hvad det var, og så var sådan et eller andet med det at gøre, så altså, det var bare sådan en bullshit, som kom midt ind i en samtale, vi havde. Og det var overhovedet ikke noget, det at gøre. What? What? You do it. Get out! Okay, jeg tror det bliver svært. Jeg tror lige hun hørte efter igen, for jeg fik lige fucking besked. Fucking hell. Gør også lige meget, hvis hun er efter. Ja. Okay, jeg svarer lige Snapchat. Det kan jeg godt lide. Okay, lige. Okay, jeg tror det bliver svært nu, hvis man lægger mærke til det. Der var en i første, der var to i den her, så kommer der til 100% til at være tre i den her. Tror du? Jeg tror sgu næsten. Ej, nu nåede vi ikke at se, hvor mange bøger vi fik. Nej, jeg tror ikke, vi fik så mange. Nej.
Det er meget fedt, må sige. Det er meget jeg tror, jeg tager en blå den her gang, bare fordi det er fucking svært at se min lyse rød, synes jeg. Ja, det ved jeg ikke, synes jeg ikke. Hvad står der her? Jeg går på lokum. Tape. My name is Officer Frank Mills. I'm a sergeant with the Habsburg, Illinois Police Force. I don't have much time. She's coming from these fucking things. Aren't human. I need backup. We need to call in state troops. We need to... get off of me. Hvor kom jeg over? Prøv at høre døren. Klam tape. Yeah! Oh nej. Slender. Oh, det minder bare om Slender. So? Nej, jeg tror ikke, det er Slender, men... That's what this reminds me of. Ej, der er noget lige her. Jeg kan bare ikke lide lavet lyd. I bet... Best not touch thing until you know what it is. Nej, den er ild herovre. Nå, campfire. Jeg fik lag spike, da vi kom over. Jeg er tror... det der lys derovre? Ja, det er over, yes. Jo. Okay, jeg smider et par glow sticks. Der er så meget et eller andet derinde. Kunne du høre uret? Nej. Hvad jeg lagger lige så at vælte mig om. Kæmpe lag spike lige her. Døren er allerede åben. What's up, Alfred? Er han oppe på bagsiden af dig? Jeg tror, jeg bruger den her herinde, bare fordi... Jeg ved ikke, hvad er ude. Er det dig? Ja. Jeg stop uret. Jeg kan ikke forstå, hvorfor nogen kan synes, det er hyggeligt. Jeg tror, der er nogen ude foran. Der er nogen ude foran. Det er bare ovenpå. Jeg fandt en key. Der er en dør heroppe. Jeg bruger keyen heroppe. Kom. Skal vi med en gang, ja. Hvem ser med? Who is it who watching? Who are looking? Fucking tyk dør. Kommer så meget jumpscares herinde. Fandt en key. Jeg fandt en nøgle. Wait, what? Er noget specielt logo på din nøgle? Altså nede i bunden på den? Min var firkant. Ja. Okay. På mit mærke? Ja, er der sådan nogle bestemte shape nede i bunden? Min er sådan firkant med streg igennem. Det går, at de har noget med et eller andet at gøre. Hvorfor lukker min dør selv? Og mig, der kom til at åbne den. Luk. Okay, vi skal ikke prøve at åbne døren. Der er ikke nogen andre dør, der kan løse sig. Den her dør er lukket. Der er en key, vi har overset. Nej, men der var også en lås der nede under. Vi har unlocket et jumpscare. Herinde. Ja. Den er også låst. Ja. Wow. Er det sådan? Nej, den er oppe over, skal den tage. Er det seriøst? Sådan... Men der er vel ikke nogen herinde i vel? Jeg tænker på det, før det gik forbi. Okay, så jeg tjekker... Jeg kan ikke lige lukke døren. Jeg tjekker lige herinde, om der ikke er et eller andet. Der tror jeg ikke, der er noget herinde. Jeg skal man kunne tage fat i mine børn, og så åbne døren bagved. Jeg så åbne det til en dør. Øj, her! Ja, det var den, jeg også rødte ved. Øj, kan man åbne noget? Nej. Hvad var det?
Hvad er det? Er det ovenfor? De der bukser. Jeg skal ovenfor. Den lukker dørene. Det er ikke nogen, de her dør. Var noget, jeg har overset herinde? Ah! Der er en dør hernede! Hernede! Ah! Hvad? Hvor er du? Hernede! Åh, oh, åbne den. Ah! Kan du klippe det der, please? Jeg klipper det rigtige tidspunkt, så... jeg skal se det. Fuck, jeg død. Please, jeg fik det. På det rigtige tidspunkt. Den lukker dørene. Philip, det var seriøst. Det der ikke var, den gjorde lige foran mig. Nej, jeg fik det ikke. Okay, du skal klippe tingene der. For det virker ikke, når jeg gør det. Du skal gøre lige snart, altså når du ser det på stream. Når du ser det på stream, skal du gøre det, så kan du lige vente et par sekunder måske, så man ikke se efter reaction. Okay, hvad er nøglen? Ja, vi skal ned nu. Er det dig? Ja, det er hernede, vi skal ned så. Men altså, bare døren, der lukker, jeg siger den ud. Jeg ved det ikke. Der er en key herinde i. Du har da også her banket, ikke også? Og hele tiden gå igennem der. Hvad var det? Jeg ved ikke, men jeg føler mig meget med. Jeg vil ud! Jeg vil ud! Jeg vil så gerne ud herfra! Vi skal nu slukke musikken. Ind i det andet rum, de to i døren. Der gik de noget udenfor, jeg er sikker på. Jeg vil gerne ned og slukke musikken. Jeg tisser i bukser, ja. Skal vi prøve at gå ned? Vi skal bare ind i den dør derinde. Der er nogen derinde. Skal vi gå ned og prøve at slukke musikken? Okay. Ah! Jeg hader den, når den lukker dørene. Jeg slukker den sig selv. Shut up. Jeg skal op igen. Åh, oh, fuck, hvor klart. Og måske skal vi på altanen? Der er noget derinde. Ikke tag døren, ikke tag døren. Jeg tog døren. Hvad var det? Åh, på væggen. Okay, så er det... Døren?
Døren! Åbner du den? Jeg har låst den op, men den åbnede selv. Ja, nu er Ninja skulle kigge det. Nu er det første klart. Nej, det her hus, det er ikke haunted på nogen måde. Det her dør er åben. Oh shit, den her dør, den kunne låses op. Det er ud til gangen. Okay. Og den anden der også er. Ja. Så der må være et eller andet herinde. Jeg ikke få nogen nøgler ud her, eller? Nej. What? Jeg vil på væggene. Oj! Hvad fandt du? Bogen! Jeg rev den lidt ud. Tror du, jeg skal gøre det med nogle af de andre? Oj! Vent, rev du bogen ud? Ja, den blev grønne her. Kig! Den... Men var det ikke samme tid, som der var noget, der smækkede? Kan det ikke være en dør, der åbner? Oh. Ad, prøv at kigge lige op. Ad, hvad er det for et lort billede? Her føler jeg mig safe. Du vil godt med videre står hænger os? Ja. Det er sådan en historie, jeg råber, men tæppet faldt bare ned. Okay. We will need... Oh, fucking... We will need three effigies made from wood. Create a hex for the crypt door. You can destroy these to get back eventually. These effigies hung up somewhere in the forest. Craft a dagger ritual. Så vi skal jo have den lille af det, vi fandt. Men skal vi ikke have tre af de her før, at gøre det med den lille af? Nå, jeg tror vi skulle have tre lille af, for at kunne gøre noget. Og jeg ved det sgu ikke. Det kan godt prøve at gå hen. Kan man ikke se den herfra egentlig, man? Hvis man kigger på vinduet? Ja, hvis du slukker lyset, tror jeg bare. Den er der ilden i hvert fald. Okay, jeg smukker at tage den så. Ej, ikke for den. Og det lyder smukt, der er nogen, der går her. Hvad sker der, hvis vi åbner den her? Det er bare tilbage. Hvad med den her? Jeg tror vi har været igennem alt nu. Der kommer et eller andet, når vi går ned. Okay, I'm out of here. Det tror jeg bare ikke bedre at komme herud. Lad os prøve at gå og tage den lille, der var derovre. Høj, den er derovre. Fucking nem at se. Nej, det er bare din light. Nej. Ja. Nej, den er der. Okay. Det er meget praktisk. Jeg tror, vi skal tage den nu. Ja. Det skal være tre af dem, tror jeg. Oh. Du tror vel ikke, der kommer et monster, hver gang vi tager en af dem, vel? Bange for det. Bare løbe langs med dem. Det her ser jo stadig suspicious ud. Der er sten noget her. Øj, der er en til. Øj, der er en her. Der skal et eller andet, der skal et eller andet. Åh, det var din glow stick. Der er et tilbål her. Åh, vent. Åh, kan jeg vide, om de er bare ved at være med dem her. Øj, der er lys herovre. Det var slow sticks. Er du sikker? Nej. En graveyard, fuck hvor fedt. Nej, der skrej i baggrunden. Hej! Ild! Oh. Det er den dør, vi skal åbne. Den snakker om en dør. Det var den dør. Men
Der er et monster i stedet i skoven, det ved jeg. Det hørte jeg. Man kan gøre det gå rundt. Jeg kan mega højt op her. Jeg føler i hvert fald det højt op. Kom nu, one sidst. Hvad er nu den? Der er også i bogen. Før det er en trap. It's a trap. Fandt du den? Nej. Jeg faldt ned. Jeg var seriøst ved at pisse i bukserne. Åh, panikgrin. Fuck mig, jeg har ikke engang nogen, man kunne høre den først. Åh, jeg kan høre en visk. Nå der. Skal bare tilbage igen. Vi løber lige op til den nu. Lad os bare bruge de her sten her. Igen. Nej, er du sikker? Der var lige derop. Jeg skal fucking ikke over til den. Ja, der var slide. Det kan godt, vi har puttet så mange af de her ned. Jeg er glad for, at de ikke forsvinder. Så skal vi over til det her bål. Vi skal bare til venstre, ikke også? Ja, så skal vi længere til venstre. Vi skal faktisk med det her lys her, skal vi ikke? Spørg lige, vi kan lige tage en shortcut indover. Oh, what? Du tager den rundt om. Nu er tændt musikken igen. Vi kan bare gå herop. Kom vi dog. Ja, hvad er det der? Fuck, de hjælper meget de her lightsticks lige nu. Jeg kan ikke klip. Ej, det behøver slet ikke. Det er lige meget. Åh, oh, fuck. Det har helt lidt. Hold nu kæft, seriøst. Fuck it. Det kan godt sige. Okay, kan jeg faktisk også se, det her godt, det her det er nok det spil, vi har købt gyserspil, som har været pengene allermest værd. Okay, okay. Røg, der er noget her. Så vi. Jeg har lavet et svær. Åbne døren. Hvad? Jeg skynder sig ind. Oh shit, min kamera for over. Åh, vi klarer det! Okay, det var nemt. Ja, jeg skal sige, der var ingen gang, der døde man jo ingen gang. Men det er nok også den, der var klammest. Ja. Det var helt klart klammest. Især musikken. Især musikken. Fuck, det var klart. Jeg hader bare spøgelser, seriøst. Det er jo tæt, hvad det er. Jeg hader, når man ved, de har været et sted, og man skal ned igen. Ja. Jeg spiser en kanelsnegl. Ah! Fuck, vil lyden altså på dig? Nu sagde det bare. Ah! For mig sagde det bare BOOM! Lige ind i mit øre. Oj! Der er en sten herovre. Pick up. Hvad står der så ved den her? Oh shit, der er meget tekst, det gider vi ikke kigge. Der er en dør herovre. Hvad er det for en dør der derovre, man? Uden på, at vi kommer igennem det. Der er også musik herinde. Åh nej, symboler. Ja, vent! Nå nej, jeg kan ikke engang gå ind i min inventar og se, hvad der vi har fået. Hvad er det for en psykopat, så synes vi skal herned? Ikke edderkopper. Hvis der kommer en fucking edderkopper på væggen, jeg går den. Og det er så den meste fucking lille bagedderkop nogensinde, jeg går den. Jeg samlede en op, så bare gå og tryk på dem alle sammen. Nej, var der lort, man giver samme symboler der på dem alle sammen. Men det var vi bare sidst? I kirken? Okay. Nej. Ja, det var den der nede for enden, tror jeg. Oj, man gør den her. Den her kan man reagere med. Giv mig skal det på den anden. Åh, oh, du har garanteret fået den ene. Det er garanteret den her. Yeah, boy. Så skal bare finde den anden. Men så må den have åbnet noget nu. Hvordan? Ja. Nu kan vi åbne alle de andre døre, tror jeg. Alle på højre side, når vi løber tilbage. Nej, de er bare åbnet.
så lad os lige smide en af. To sekunder, jeg skal jo lige have min blå. Jeg skal lige have min rød. Vi burde faktisk have en bestemt farve til hver ene, vi går ned af, så nu tager jeg også blå. Eller den samme, de åbner hver gang. Nej. Åh, det er sådan en rigtig labyrint, det her. Ikke den her vej. Og ikke den der vej. Bare lige ud. Åh shit, der er også en. Den her vej går ned. Philip, hvorfor gik du? Jeg har smidt de der hele vejen, hvor jeg er gået. Vi er to forskellige steder. Jeg tør ikke gå tilbage, jeg kan høre ham. Det gør jeg. Jeg tror, jeg har fundet en rigtig vej. Min vej kører ned. Ja, det gør min også. Der er min til venstre. Jeg hører det kan min også. Jeg har vildt klam lyd. Jeg går på knogler. Åh, det er den klam lyd, jeg gør. Det gør jeg også. Det er lige sådan mig monster. Det er der op igen. Høj, jeg fandt lys! Jeg ser din. Jeg fandt kammeret. Ingen vej kig du. Jeg tror, jeg kan prøve lige hurtigt at reload din stream. Den er bare stort. Jeg tror, noget går med dig. Tror du, der er noget, der går mod mig? Ja. Nå, så har vi den anden. Det er klart, der er mange bones. Fuck, man kommer højt op her. Åh, ja. Oh, ja! Ja. Åh, oh, man knak en bone, og det var ikke bare sådan den måde, man normalt, det var bare... Kruk! Ja! Åh! Okay, vi skal bare tilbage så. Tror jeg. Det her, jeg fandt dig. Okay, det ligner bare, at du fangede cheese på. Hvor fandt man rigtig vej med sammen? Åh. Det var din arm, der bare gik ind. Jeg tog bare højre, højre, højre. Du var smidt med vejen. Ja, sgu da. Jeg var klikket hele tiden. Du forlod mig bare. Hvor fanden var det, vi forlod hinanden hen? Venstre, venstre. Venstre her? Åh, oh, nej. Hvad er den der? Vi skal hen, hvor den var. How we do that? I wanna make the run. One step north. Klar! Den var lige til højre, hvor vi gik forbi. Right behind you. Venstre. Der var ikke den. Jeg tror, jeg skulle ikke gå mod den her vej her. Hey, det vil sige. Sip. Du? Sip. Sip. Du? Nej, Sip. Nej, undskyld. Nej. Nej, Sip. Sip. Åh. No! You need to wait for me. You just walk. Okay, I'll come find you. I'll come find you. Hvorfor langs ned? Hallo.
Nå, så skal vi bare åbne de andre døre. Okay, det var faktisk ikke så slemt igen. Nej, det var bare en lille brønd. Ja, og seriøst, det var to veje til venstre, jeg skulle. Der er ikke noget vand, der er ikke... Jeg synes, den ikke var vand. Hvorfor er den nede, den herovre? Åh, det var fordi, vi fandt den. Nej, nu røg den anden også ned. Vi så... Hvor kom vi fra? Hvad nu kan vi åbne den her døre. Jamen, hvad skal vi så have på venstre side? Nu tror jeg, vi skal finde noget herinde. Oh, wow, lys. Jeg kan ikke klare det her, Filsøs. Jeg har så ondt i mit hjerte. Kommer nu. Okay, prøv at gå hen til dig. Der, det er bare lang. Åh, lys. Hey, jeg til... Kom til mig! Det var stor, det var rigtig stor. Klip det der, når hun ser på streamen. Klip det der, når hun ser på streamen. Det er det, jeg skal se. Det skal se, det der. Jeg fandt din anden gang. Jeg er lige bag dig. Og klip det, når vi ser på streamen. Så den kommer, den kommer. Den kommer. Jeg ved ikke, om jeg fik klippet det. Jeg fik klippet noget. Jeg ved ikke, jeg hørte den gå. Okay, jeg tror, jeg har det. Sæt ind i chatten. Jeg tror, du er mod. Er du ikke? Jeg skal lige mod dig. Er du er mod? Udgive. Så skal du sætte det der link. Okay, men seriøst, ikke også? Jeg løb direkte. Philip, prøv at trykke tab. Pool. 1 out of 5 keys. Pool 3 ud af... Eller 3 levels. Okay, skal jeg sende linket herinde så? Jeg har bare sendt ind i chatten. Okay, men så hver gang du skal gøre det, så skal du lige huske mig på igen. Jeg skal lige reload fucking jeg skal lige reload min side, fordi ellers så klipper jeg det, som jeg kan se. Ikke hvad du kan se. Fik den det dog? Ja. Det er det bare lang. Fuck, var den klar. Det står tyret. Okay. Jeg var 100 par år, dig derfor var så kong. Min kamera fucker op, ligesom det var. Jeg skal lige se den igen. Min kamera fucker op. Oh, nej, det er fucker op. Det er fordi, jeg ikke har været strøm. Eller den sagde, jeg ikke har været strøm. Eller sådan, jeg har 20%. Det kommer bare gå rundt i hjørnet korm. Nå. Ej, jeg kommer til at skifte krav. Okay, vent, så skal jeg sende til hende der Emma der, hvis du ser noget interessant, så gå ind og se min stream. Hvem er det? Hvem er hende der Emma der? Det er fucking hende der, jeg skrev med for Tinder. Oh. I wanna take a ride on your disco stick. Okay, jeg håber, at de kan have lukket døren, for ellers har jeg godt nok ondt af hende. Jeg holdt det med mor. Ej, jeg får lige over mig, hvor slemt det bliver, når vi sidder sammen næste gang. Jeg sender også hende der. Hvem skal jeg sende til? Michelle kan også lige få den, hvis hun ikke vil se. Det er jo nok, hun skal tidligere op. Aline kan også få den. Det er, holy shit.
Oh, fucking hell. Nå, are you ready? Yes. Tror du dørene er åben? Jeg ved ikke om vi går til venstre, jeg tror vi går til højre. Jeg ved det ikke, jeg synes den lukkede bag mig derinde. Vi bare går lige ud. Men den lukkede okay, kom, den jo. Lad os gå lige ved siden af hinanden. Nej, den åbner igen. Bare lige ud. Did you fucking see that? How could I not? Men vi skal derud og... Kan vi sådan tage en cheat around her, eller hvad? Okay, den der fører bare tilbage. Den er væk? Øj, den går bare rundt der! Okay. Okay. Tror du, vi skal ned? Skal vi bare gå ind her? Ja. Venstre. Vi skal bare gå så tæt på hinanden som muligt, så vi ikke bliver låst ud. Gør det dog meget sjovt, at man bliver låst ud. Kan det. Åh, det gør den her. Ja. Høj, lys! Den er her! Var den ikke... Den er lige der, den er lige der. Hvor? Hvor henne? Dernede. Det er ikke dernede, hvor der også lys en lang gang. Der var dernede, så til højre. Det er vendespil! Åh nej. Okay, klarer du den? Hvorfor... Hvad fuck? De her to asper er ens. Den forbliver også sådan. Hvad var det her? Det er den der, og den her, den her. What? Philip! Jeg gør det! Og det er den her op. Så er jeg, den der, jeg, den jeg der. Jeg kan ikke gøre det, når du... Vi kan ikke gøre det samme tid! Men jeg kan huske den. Sådan der. Jeg kan også huske den. Var den lige ved sådan her, ikke? Nej, det var den ikke. Okay, vi skal bare åbne dem alle sammen og se, hvad det er for nogen. Fordi nu kan vi huske dem der. Øj, var det ikke den her? Den her? Nej, nedunder. Nej, det var ikke den. Den her. Var det den her? Og den der. Øj, det var den her. Der, der, der. Ej, what? Var det den her? Den her. Den her. Den her. Og hvad så flere? Hvad for nogle andre var der? Den her. Så er det en og to ned, der er en. Så er den her. Så er den der. Så er den der. Den der. Så er der. Prøv den her op. Den har vi ikke åbnet endnu. Åh, det her ned. Den er ikke den her? Den midten, ja. Og så den her. Den ved vi ikke. Den er vi ikke safe. Jeg tror den er i hjørnet hernede. Let's go. Yeah. Jeg har sagt den ved siden af. Og bag os. Okay, det var en. Okay. Der er lys dernede. Der er også lys mega langt den her vej. Okay, lad os tage den vej så. Jeg kaster en masse fucking torches. Men var det ikke hernede du så den? Jo, præcis derfor jeg gerne vil. Åh, nej. Den var ikke den her vej, tror jeg. Der er lys. Høj, vi lader ikke lys. Den er. Høj. Tror du, vi kan gå derned? Det ved jeg ikke.
der er også en høj der. Okay, ny ting. Det er fucking... Åh, vi skal huske det der. Så vi skal huske det? Ja. Det er så meget clue til et eller andet. Kan man tage fucking... Scamprint kan jeg godt tage. Jeg prøver at tage et. Så finder vi... Er det ikke bare F12? Det er din Windows navn. Det er jo F12. Ja, så okay, man kan også bare tage det på Steam, jo. Han dør her også. Vi skal huske kast. Der er lys her. I hvert fald en fakkel. Øj, der er lys hernede også. Nå, den der gang her. Høj, mere lys. Høj, en mere. Wow, du var lige på den anden side. Haha, nå lige over, wow. Okay, har du taget screenprint? Ja. Super. Tager du det den her vej? Før vi tilbage. Nej, nu er vi tilbage. Jeg tror ikke, der er meget med at komme efter noget. Vi kan prøve at gå den her vej. Jeg tror bare, vi skal bruge 3. Vi kan prøve at gå lige ud. Øj, skal vi skifte farve? Det ved jeg ikke. Pink? Bare fordi, så kan vi i hvert fald finde den anden vej tilbage. Vi tager pink. Så gør det hver gang, vi finder noget, så bare skifte farve. Ja, vi kan bare gøre det hver gang, vi kommer til hinanden igen. Så kan vi bare huske at blå det vejen tilbage. Den sagde en lyd. Lige foran mig, lige foran mig. Er du sikker? Ja. Til venstre. Et eller andet sted. Ja. Kører den. Ja, okay, jeg kan godt høre den. Vi kan prøve at gå den anden vej, så se om vi kan komme rundt om den. Til højre her. Hvor er du af? Nå, du gik derned. Ja, det her. Jeg tror bare, det var der, vi skulle hen. Ja, det kan være, det er den anden vej derhen. Okay, vi splitter op. Just because. Jeg kan høre. Jeg kan høre ild. Og jeg ser lys. I found stuff. I found big room. Ja. Yeah. Og mangler bare den ene. Og jeg mangler at finde en af dem. Vi kan prøve at gære os frem. Har billederne? To sek. Hvor er det nu man finder dem hen? Er det på Steam? Man finder dem når man tager screenshots der. Det må næsten være. Den her kan jeg huske, tror jeg. Herhen. Okay, det er ikke den der. Den okay, I got them. I got den her, them. Det er sådan der. Philip. Og sådan der. Hvad nej. Så? Der er ikke nogen af dem, der er rigtige. Der er en af dem, der er to til siden øverst op. Det kan jeg huske. Ja. Der er en. Den øverste. På en af dem er to i midten. Den her. Den her. Så den højre og ned. Hey, what? Jeg så under på den her, den var sådan, der er en af dem, hvor den er sådan her. Nej, det, vent, lad mig lige kigge på det andet billede. Jeg er under på det. Det skal være sådan der. Ja, ja, det er den ene. Så vi. Der er to. To.
Den er lige der. Hvor er du? På den. Du ved, den vej den kom ind af, så gik til venstre. Jeg er lige til højre. Og det er en blind vej. Men jeg fandt den sidste sten, tror jeg. Hvor er det sgu ikke den? Ja, den er lige her. Den sidder lige her, rundt om hjørnet. Jeg har skishotten. Se til, når vi kan komme ud igen. Så godt du kan. Tjekke lige. Ja. Åh oh, nej. Nej, der kommer en gris ned. Der kommer en gris ned. Samme sted fra. Eller er den oppe over? Nej, den må være oppe over. Okay, der er en, nej. Hvor den er. Den var lige derovre, du var. Du kom. Den gik ned til dig, tror jeg. Jeg er 100 på, at de så den. Den laver ikke nogen lyd, så. Jeg gik lige ud. Jeg slog lige her. Ja, det var nok bare dig, der lige gik okay. Ud hurtigt. En op og en til højre, og en i midten. En op, en højre, og så midten op, og så. Wait, der er en recording over her. Tape. Okay, den her, den her. Så må det være den her, der skal være en op. Ja, ja, lige præcis. Den her, den skal være, den skal være en op, en ned, og så skal den være to hen, ja. Den her, den skal være, hvordan ser den ud? Den skal være en op og en i midten. Det er der ikke. Nej, den her over. En op og en i midten, og den der, den der. Okay, så den der over, den er færdig. Nej, den nederste, den skal ændres, så den er op i stedet for. Sådan der. Oh shit. Derovre også igen. Tror jeg så også. Derovre også igen. Den du kigger på her, den er rigtig. Og så er det den sidste. Den sidste, den ser. Shit, Philip. Jeg tror du fuckede os op der. Den øverste, den skal være tre hen. Altså venstre, højre, midt. Den nederne, den skal være højre ned midt. Og den nederste, den skal være præcis med en til. Sådan der. Fuck, vi er sindssyge. Tag i håndtaget på. You can get... Yes, okay. Do it. Fuck, vi er sindssyge. Spor på til venstre. Hvad fuck er chancen for, vi... var det ikke den her vej, den der monster ting gik? Jo. Okay, godt. Så er min større chance for, at den ikke er. Er min, ja, eller den går den rigtige vej. Oh. Jeg har været lige her. Det er mig, der gik den vej. Nej, det er også begge to. Hvad har vi skiftet fra? Ja. Jeg tror, vi skal op herfra. Tror du? Fordi vi skal jo tage tre leffers, og dem har vi to ud af. Jeg tror ikke, men der er også mange veje, der er opad, vi ikke gik. Oh. Det er en helt ny vej, jeg skal bare sige farve til grøn. Ja, jeg skal gå til grøn. Men den er slut allerede. Oh shit. Jeg tror ikke, den er hernede. Jeg tror, hvis jeg skal være ærlig, så er det kun de der monstre, der er hernede. Jeg tror kun, det er skeletmand, der er hernede, ja. Ja. Jeg tror, vi skal op. Jeg tror, du har ret. Fordi lige nu går vi bare smed de samme oven i de samme. Jeg tror du var forkert på det. Høb. Der er pildt gyde der. Åh, fuck. Tror den efter mig, dog. Den slider fucking lige. Jeg ved, den ikke siger noget. Jo, den siger noget. Den siger helt klart noget. Den er efter mig. Vi er på jagt. Jeg kommer tilbage lige om nu. Jeg skal bare lige hive mig rundt om mappet igen. Døde du? Nej. Jeg skal bare komme tilbage til det rum, hvor der var lys i. Det var vildt nemt at finde tilbage til.
Det er faktisk også meget rart, at vi lægger dem oven i hinanden. Så ved vi, at lige så snart vi rammer flere farver, så går vi den rigtige vej. Men der er vej op herover. Kom over til det rum igen. Hvor var vi klar den der? Oh shit, skal det ja, så gik du bare til venstre for mig. Så vi kom herover, så er der en vej op. Ja, jeg vidste godt, der var en vej op. Det, det er der, den kom fra. Shit, den står lige bag dig. Ja, den står hernede, ja. Kan du se min, min fakkel? Kast ham ned. Fuck, der er to her. Men, hvad laver du helt derovre? Det her er vejen op her. Ej, jeg er fucked. Der er to veje op. Ja, der er også en vej op med mig. Okay, så kom op. Nej, det kan jeg ikke. Jeg er fucked. Okay, hvis du kigger ud, kan du så se, hvor den er henne, den der, der er henne? Inde i rummet? Den er ikke henne ved dig, tror jeg. Jeg prøver lige at... Den er henne ved mig et sted. Okay, jeg prøver. Bare pik stille og roligt ud. Jeg tror, den er det, han må ikke gemme mig. Der er gris med noget op over. Gris mig op over. Gør du? Nej. Den er lige røven på mig. Klippede det. Det her skal du se. Jeg skal se seriøst pis. Vi kan ikke blive ved med det her. Okay. Jeg vil ikke fart, men jeg ved ikke, hvor jeg er, så... Jeg er bange. Jeg ser lys derude. Løb du op? Kom du op? Ja. Okay, jeg løber bare den anden vej op. Jeg tror, se om du kan få en map fornemmelse, og så løb hen til det der sted, hvor det var, vi kom op. Eller gik ned. Jeg vil et helt nyt sted. Eller... Jeg vil næste, vi skal klare. Sæt blå. Jeg har sat grøn over det hele. Der er ikke nogen, burde ikke være nogen, der burde ikke være nogen andre grøn, end dem, vi har sat. Eller dem, jeg har smidt jo. Okay. Det er rigtig nok. Okay, jeg venter på de her knogler her. Åh, jeg kan se nogle af vores lyserøde nedenunder. Vent, er det her en smutvej? Nej. Der er bones. Det er nedenunder, ved du. Vi skal ned. Er stadig nedenunder? Jeg lige går nedenunder igen. Måske er det faktisk bare en vej tilbage igen. Jeg prøver lige at se, om jeg kan komme tilbage til os her. Men der er bare meget lys her. Og sådan noget shit. No, helt klart et sted, vi ikke har været i. Men man kan godt outrun den. Skal jeg lige klippe det der? Okay, kan jeg sende det? Okay, nu er lige til tid, så lige send det link der, så kan jeg se det. Ja. Åh, oh, fuck, jeg skal. Okay, jeg ser lige hurtigt, om jeg kan se det. Åh, oh, jeg skal lige se, er der nogen, der har været i svar på Snap? Wow. Se om bare et S. Åh, Jesus Christ. Okay. Jeg henter en soda. Der skal altså også lige tisse. Kan vi holde en pause? Vi kan ikke pause det. Hvad? Kan man pause det, eller så kan I escape? Jeg tænker bare, vi kan stå stille. Okay. Prøv at gå ud og pisse. Hurtigt. Send din linker først. Jeg skal hurtigt se, om det jeg har fået det. Yeah.
Fik du det? Du fik det, var. Oh, fucking skid. Du kan se, hvor fuck os. Der er ingen sound, som om den er der, og så er der bare. Det er sjovt, ikke også? Hvis man hører efter, skriger jeg i tone med den næsten. Det lyder i hvert fald sådan. Hvad skal jeg kalde den? Jumpscare. Piggyscare. Der var jo ikke en lune. Der var jo ikke en lune. Åh, det er jo, du skal også bare sige det chase, jeg laver efter, men fuck, jeg løber langt. Jeg løber seriøst langt. Det når man ikke at se, det eneste man ser, det er dig, der skriger. Åh, oh, det er altså. Okay, det bliver du nødt til at se. Okay, jeg sender den ind i vores. Det skal også klippes. Smid af dem, jeg smider dem. Smid dem så hårdt. Jeg er også oppe i spawn. En to sekunder. Hvor lang tid vil den fucking chase mig? Men jeg kan finde hele vejen tilbage til hvor jeg var. Okay, jeg skal. Okay. Time out. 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 Fik du det? Jeg fik så meget. Okay, jeg skal se den første hos selv. Der var ikke en lyd, jo. Tyder næsten. Hvor tyder mit ansigt? Du kigger på det samme. Så må du bare kigge op på mit ansigt. Godt. Hvad er din reaktion til det? Gem som højdepunkt. Oh, fuck. Åh, har du også andet? Ja. Jeg sendte to.
Du var vist heldig. Åh, oh, det var jeg så i FK. Det kommer også bare! Det ser som en abe. Det skal også klippes. Smid af dem. Jeg smider dem. Smid dem så hårdt. Fuck, du fik meget chasen alligevel. Jeg skal ud, hva'? Oh my god. Jeg skriger sådan 25 gange. Åh, oh, du har perfekt frø. Det der, hvor du, skrev, der var du heldig. For i badge, man sidder oppe i hjørnet. Ray relax og kigger på dig. Og så kigger lige op en anden skærm en gang. Åh, jeg er seriøst. Prøv at se den her mig også. Hvad? Prøv at se den her mig. Oh my god, vi er jo tøst, ikke? Der er bare mere bange der. No, det er klart, hvis der ikke har været ikke har været ikke har været okay, Hanna, hvis du kan komme op til de der steder, hvor vi lægger de der sten der, ikke? Og så sidder jeg derop. Jeg skal lige være tisse. Jeg kan sagtens komme derop. Åh, fuck, man. Oh, Jesus Christ. Oh. Fucking hell. Oh. Yeah. Oh. Oh. Fuck it. Nej. Oh, I'm back. All right, back. Man kan ikke se dit webcam. What? Det burde man godt kunne nu. Ej, nu skal lige reload det, fordi jeg skal tøjne. Ah, okay, jeg skal lige sige, ja. Er han oppe? Jeg skal lige til, hvad skal vi se. Hvor er du henne? Jeg kommer ned til nu. Fuck. Jeg tror, det andet map var slemt. Okay, det var grisen til største jumpscare for indtil videre. Fuck, den kom bare ud af ingenting. Åh, fuck, jeg blev bange. Det værste, okay, du ser ikke chasen op ad trappen. Jeg kigger bare på den. Jeg tror godt, jeg kan se det som video bagefter, så skal vi lige se det. Nå. Jeg skal gøre det noget længere efter det skete. Ja, fordi, altså, så får man noget mere af det her jumpscare. Ja. Nå, skal vi tilbage til der, hvor jeg var? Ja, lad os gøre det. Jeg tror, vi gik den her vej. Ja, yeah, vi skal bare... Ja, du er lige her, du! Skal du se? What? Det er helt chasen. Er du klar? Hvor kom? Men er du allerede her? Ja, hvor er du henne? What the fuck? Hvor gik du hen? Hvorfor gik du til højre? Jeg følger de grønne. Nej, gå tilbage! Du sagde til mig, at du kun havde sat grønne. Jamen, det er hernede! Jo, men jeg skal vide, det var i starten, jeg kom til at sætte dem. Men prøv lige mærke til. Hernede, det her chasen slutter. Skal du se, hvor fucking langt den var. Bare kom med. Det er også hernede, vi starter med at komme ned, jo.
Hvor fanden var det? Jeg cutter den et eller andet sted. Nej, det var sgu nok ikke her, så. Nej, ja. Det her, det er her, hvor vi kom ned. Og så kommer net lige om lidt. Vi skal lige over til det sted, hvor vi var. Til venstre. Eller til højre. Der var et mund. Bare vent. Seriøst, ikke også? Da jeg kom ud og pissede, ikke også? Jeg havde så meget fucking røvsved, fordi jeg sidder her. Ja, her slutter chasen. Her er der slutter chasen. Så skal jeg bare se, hvor fucking langt den var. Det burde være den her. For jeg følger bare de blå. Ja, det er der også. Så skal jeg se den her lange chase. Wait, what? Men det var her, jeg kom op. Ja, prøv at se, hvor mange gange jeg smider. Men så er du i løbet lige bag mig jo. Ja, det er fucking langt. Så skal jeg bare se. Jamen, jeg løb. Det var også fejl, jeg kom op det her. Fuck, hvor løb jeg i lang tid. Jeg fulgte jo også bare dem her. Oh fuck. Okay, det er meget godt, vi har skiftet farve, så man kan finde tilbage igen. Ja. Kom jeg fra? Her, det her? Den er mig. Gik den til venstre eller? Eller højre? Der går grøn her i hvert fald. Ja, så er det den vej. Jeg trykker bare så meget hurtigt, jeg kunne. Nu er jeg bare så hjertelig på bordet. Fucking fulgte efter mig i lang tid. Påarbejde! Den gav kraftede make-up. Og den gik og skreg halvdelen af vejen. Det gør du også. Ja, okay, det her er den nye vej. Hvor fanden kom jeg så fra? Du må ligesom have noget lignende. Ja, der er det også. Hvor se? Åh, Jesus. Nå, nu er vi over til det der nye sted. Jeg kan flere af dem der. Okay, er nogen farve, vi ikke har brugt nu? Vi har ikke brugt rød. Nej, skal vi ikke bruge den, når vi kommer videre herfra? Okay, det kan godt. Så smider vi bare grønt. Så kan vi lige bruge grønt, imens vi er her. Nå, hvor skal vi hen herfra? Jeg ved det ikke. En labyrint? Ja. På overvej at bejagte herinde, man bare kan se den. Timing. Det er bare et skelet, men det er stadig hurtigt. Jeg kan ikke se det mere. Det var lige derovre. Så jeg kan godt se det. Det kan jeg også. Der er det i hvert fald nyt. Prøv lige over, hvor jeg bærer så mange glowsticks rundt her. Men der er to skeletter. Der er mange skeletter, tror jeg faktisk. Fik du lige attention på den, ikke? Så kigger jeg lige op i numsen. Hvor siger du, den er henne? Ja. Og så går du over til den? Det er, vi skal. Tror jeg det. Hvad er den her vej? Husk at kigge efter keys. Der er tape her. Nej, der er key. Det var faktisk godt at se det. Jeg kan ikke tage den, dog. Den er lige sådan noget. Jeg tror, jeg har fundet mange keys, så jeg tror, der er tape, så jeg ikke har taget dem. Jeg tror, der er en key op i det rum, hvor vi klarer den der, hvor man skal dreje dem. Ikke den der puzzle. Den der, hvor man skal matche med hinanden med den anden. Der er 100 på, der er en key, så. Skal jeg lige mig? Den kommer. Det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke. Der er den anden. Jeg vil gerne op på den anden side af dem. Fuck you! Altså, det går lige meget med at smide grønne her, før vi cykler.
Ah! Jeg så ikke, hvilken vej den løb. Hell. Man kan ikke nå, du kan ikke nå at redde med det her tid her, man har. Nej, ingen af den går så langsomt. Jeg kan ikke gøre noget, du går ind i den. Ja, men det nytter jo ikke noget, hvis jeg bare stoppede. Så man bliver langsommere på et halvt længere tid. Fucking hell. I don't know. Jeg ved sgu ikke. Altså, jeg kan godt se, hvorfor vi tror det her, men... Igen. Hvordan ved vi, hvad for en der er den rigtige vej? Godt spørg at komme tilbage. Jeg vil ikke været den her vej. Jeg prøver at løbe den her vej. Jeg sætter... Nej, skal jeg sætte rød? Nej, skal jeg bøde mig at sætte grøn? Jeg sætter grøn. Ja, hvis du er ovenpå, så sætter rød. Så bare sætter rød ovenpå. Okay, så sætter jeg rød den her vej. Ej, jeg vil bare gerne have, at vi går sammen, så vi kan lide klare det. Ja, ja. Men det gør, at du finder mine røde, så. Er det ikke den sidste, jeg mangler af de levers? Jo. Jeg dør bare. Jeg dør med vilje. Der er to monster. Jeg er død. Havde den snakket? Hvad sagde den? Jeg tror, den sagde 2 for 1. Hvor er hun flabet? Ja, hvor er du henne? Den første, der går til højre. Ja. Jeg tror, vi skal til højre her, men jeg tror også, der er noget. Det er et skelet. Jeg skal være klar til at back. Eller ned eller? Jeg tror, den er. Nu kommer vi ned nu. Oh! Er det her, hvor jeg tror, det er? Oh. Wow. Virkelig wow. Skal vi bare sige fuck den her? Der er bare en til døren, though. Vi bliver næsten nødt til at explore det. Bare følg den grønne. Sådan en enkelt rød i den nye næ. Jeg ved det heller ikke. Keys, der ved jeg, hvor der er en af os her på. Måske to. Men var det ikke derovre? Fanden var det, jeg døde henne? Det var herovre. Ja, lige her. Du døde lige her. Men kan vi ikke komme en anden dør deromme? Kan vi ikke komme nogen vej her? Hvad med... Der er også heromme. Der er en vej. Jeg kan ikke engang se monsteret. Vi kan godt prøve at gå den der vej. Jeg tror ikke, det er den der vej, det hvor jeg kom fra. Vi kom fra tidligere. Jeg kan ikke se noget. Man kan gå ned her. Nej, egentlig der. Du går lige mod mig. Oh my god. Kan vi nok ikke. Så skal vi bait den ud. Der er bare en dør der. Kan du se det? Jeg kunne ikke se den. Dør er det der. Der kommer en stor en. Eller så den op over os. Ja, det skal man ikke regne med. Kan du se det her monster her? Nej, men jeg kan lege med det her døde lidt. Den kommer nu, den kommer nu. Den kommer nu. Lad os bare se, om vi kan løbe rundt om den. Fucking champions on the move. Derudover, jeg tror den er meget hurtigere end os. Du må ikke fuck op en eneste gang, tror jeg. Den er ikke hurtigere end os. Stop it med jægers. Ja. Men vi har sat en grøn ind her. Nå, det er nogen der vi kastede. Wait. Åh, den her var jeg troede lige. Det må være et eller andet side, man skal få den væk.
Umuligt ikke, Allan. Jeg bliver surst til Hortsbanen, hvor vi har været. Men altså, der var jo en key derinde, så jeg kan godt, jeg kunne godt forestille mig, at det bare var det. Ja. Nej, prøv at kigge. Nå, okay. Puzzle, please. Øj, der er noget på væggen. You don't have a key. Øj! We don't have a key for this lock, we don't have a key for this lock. Det var kun den ene, eller? Ja, okay, vi havde kun to, jo. Men tro hvad? Fem? Fem. Men der er ti. Ja, men jeg tror, man tager og låser de her fem op, og så kan man komme ind der, måske. Og så skal man låse fem andre op for at komme, ja. I don't know, en eller anden vej. Okay, så kan vi bruge de røde til at vise hende her til, jo. Ja. Vi kan finde ud af, hvad det her vej er, så vi kan måske tage en shortcut. Ja. Og vi har kan tage vejret lige herovre afsted. Kortet, vi har været lige heroppe til højre. Det er så til venstre. Oh. Oh shit. Well. Nej, lad os bare køre med rød igen, ikke også? Jeg tænker. Eller hvad? Kan vi så gøre den? Er ikke forvirret? Oh. Hvad er det, der lyser der? Det er rød. Der er en. Du løber lige op i en. Ja. Det er rød. Det er bare en hul vej tilbage, så der, det burde være tilbage. Igen. Nej, vi løber en forkert vej, Philip. Det er dit hjem. Nej, det er dernede igen. Nå. Ja, fordi se derovre, ja. Der ligger en grøn, og det var det, du startede med smule. Ja, vi kan godt prøve at gå til venstre og lige ud. Der er også venstre livet her, nemlig. Og vi skal bare tage til nogen. Hvad har vi farver tilbage? Ikke nogen, vi ikke har brugt. Vi kan godt bare smide pink. Lad os bare smide blå igen. Okay, blå. Lad os gå lige ud. Ja, lad os bare fylde den lige ud. Men det eneste, vi mangler, det er nøglerne. Og så én lever. Ja, men jeg ved, hvor der er en nøgle. Ad, klam. Oj! Der er noget på gulvet. Her, hvor har vi været? Har vi været her? Det er sjovt, der er en pil den her vej. Ja. Yeah. Men har vi taget nøgle, der er her? Nej, den ligger lige her. Det var det her, jeg fandt. Jeg også fandt på et tidspunkt. Det var en tape. Det var det, jeg sagde, der var en tape. Der var også en nøgle her. Det vil sige, det er fire? Ja. Men der er en lever. Det var det her, jeg fandt, hvor det var, jeg også var i jagtet. Ja, det må næsten være her sted, jo. Ja, det her er jo bare, hvor vi var før, jo. Hvis du kigger over på den anden side, det gjorde vi startede den løb, eller hvad? Så nu kommer vi tilbage til det, eller hvad? Nej, det tror jeg sgu ikke. Jeg tror, vi skal tilbage, hvor vi lige var. Ja. Det er her, hvor vi starter. Det starter rummet der, eller det er den første plads. Ja, til gengæld så ved vi, hvordan vi kommer tilbage nu. Synes du ikke, går den her vej igen tilbage? Hvad med den her vej? Vi har jo fået en nøgle derovre, så tror du ikke, der skal være en nøgle her? Jo, den ligger lige her. Men hvor den sidste lever, tror jeg? Lige bag dig. Grisen! Den er aktiveret et eller andet der. Vi tog den. Men tror jeg ikke, der er mere den her vej? Vi har så en lever. Philip, vi kan ikke komme den her vej. Hvad sker for dit kamera? Oh shit, den falder ned. Vi kan ikke komme den her vej, Philip. Hvorfor? Vi lavede jo drop, jo. Men de åbner igen. Nej, vi faldt jo ned. Nå, men ikke sådan, men det kan jo ikke finde den igen. Der er også vej ned herover nemlig. Det er den her vej, jeg fandt, hvor jeg sagde, at jeg har fundet noget nyt. Men burde vi så ikke gå den der vej derover? Hvad med det der? Nå, fuck it, lad os prøve. Prøv at se, det var her, jeg sagde, at jeg kunne se en lyserød, hvis man bukker sig og kigger ned der. Nå, fuck det. Det var her, jeg så ham der. Og løb. Ja. Så du løber lige ind i, Så skal vi bare om på den anden side af det der. Så skal vi lige have ham der væk. Men var det lige her, vi startede før? Nej, vi har ikke været her endnu. Ikke sammen. Tror jeg ikke. Han kommer lige imod os, seriøst. Kan du ikke gå den anden vej? Kan du ikke bare lægge til at dø? Kunne du please vise på et andet sted?
Altså, det der lød ligesom en af de her monstre. Nå, jeg tager noget mere kanelsnegl. Ej, please. Der er mange. Jeg tror ikke, det er den. Jeg tror ikke kun, der er én. Og så lød som om det er bag os. Må jeg snu selv make a run for it lige ud? Fucking hårdt. I fucking knew it. Åh, se lige min reaktion. Åh, fuck, man. Jeg vidste ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg tror, jeg lukker øjnene. Jeg tror altid, jeg lukker øjnene. Skal jeg? Ej, jeg klipper det lige. Jeg kommer tilbage til dig. Ja, jeg er nede ved nøglerne. Er du kommet helt ned? Ja. Løb bare lige igennem. Ja. Men hvis du kommer ned til den der, hvor det var, vi kom ned først, ikke også? Bare hold den langs højre side, så kan du gå direkte derind. Ja, jeg bliver chaset. Jamen, hvad? What? Han løber. Men det er skelet. Så. Okay, hvad siger du til højre side? Skal man holde sig? Ja, bare hold dig i højre side. Har du smidt fakler i vejen? Oh shit. Nej. Jeg er inde ved kisten nu. Oh, I see. Så bare lige sådan en zigzag lidt. Tror du bare den sidste level der er der? Det tror jeg ikke rigtig. Jeg tror jeg stadig er helt et kæmpe sted ved at misse. Vi helt kan se det. Shut the fuck up. You screamed. That's good. What do you mean? Who's watching? There's a new viewer, motherfucker. Fuck, jeg skider på voksen seriøst nogle gange. Sæt det ind i chatten. Jeg kan se det. Fæs! No, you wanna put them in? Did you... Are you did not send it? Nej, den er gang med at uploade det. Oh. Sådan her. Sådan lige. Jeg lige viste til den ene person, der jeg kigger med. Ja. Yeah. Nå, jeg sætter dem i. Er det okay? Yes. Missing key. Hvad var din reaktion til det? Der skal bare ikke rigtig nogen. Nej, jeg vendte mig om, men det var bare en dumme side. Jeg løb ind i bæn. Jeg lavede ham der svensker. Spøg dig fuck. Nå. Altså en ny objective. Nej, det sagde bare en lever. Ja. Wow. Hvad står der? Vent, kom vi herind for at få en snu. Åh, wow. Timer? Shit. Jeg tror, jeg fucked up. Skal vi så ud herfra? Jeg tror, vi skal derop. Rigtig hurtigt. Hvad var cheat vejen? Ja, det var cheat vejen den her vej. Åh, det går vi lige ved at stemme. Og hvad var det så? Lige ud. Og så til venstre. Ja, vi løb til højre før, og det fandt vi ud forkert. Please ikke være nogen monstre her. Oh no, er det overhovedet her? Ja.
Yes! Fuck it. Ah! No! You're fucking kidding me. Bare venstre, og så hold dig langs venstre side. Grismanden. Nej. Skelet og sådan. Hvis du kommer ind i et kammer med masser af lys, så er du der. Jeg prøver. Jeg tror jeg kommer. Men... Jeg kaster blå. Jeg kan se grøn. Men der er det vejen tilbage, kan jeg huske. Bare følg alt hvad du overhovedet kan finde. Og der er det big room. Hello boy. Oh fuck, man. Men det er jo hunden rigtig vej, vi løber. Ja, vi tog den første der. Hvorfor var der en timer på? Det kan jeg altså ikke lide. Det er faktisk ikke. Okay, lad os vente sammen. Nej. Kan vi åbne dem der? Det er lige noget, der bare lige dropper os. Åh, oh, gider time til at komme ud, jeg er som bare død. Skulle være forfra. Ja, ellers så skulle du nok ned og hive håndtaget. Ej, prøv lige over, hvis man skulle hive alle håndtagene en gang til, så. Nej. Det kunne jeg ikke, det var så jeg godt forestille mig. Ja. Åh, oh, fucking hell. I wanna take a ride on your disco stick. Ej. End of current content. Det var godt. Fuck, hey, det var godt, seriøst. Men kan du tage det her tape? Nej. Hey. Okay, fuck, det var fedt det her. Jeg kan godt lide det her. Det var pengene værd. Fuck, ja, skid. Selvom jeg ikke brugte nogen penge på det. Ja. Jeg ikke troede, at det ville være så godt. Altså, jeg troede, det var sådan en lille spil. Det er meningen, ja. Ja, altså det var også et lille spil, men fuck, eller det var ikke et lille spil, det var kort, det var hurtigt at klare, synes jeg. Farvel. Men okay, early access også. Farvel. I'm gone. Det var bare en usynlig mur lige nu. Come back here, boy. No. Du indhenter mig. Tror du nu var en væg? Tror du sgu det tog ret i? Okay, fuck, det var godt det her, seriøst. Ja, der er mere til endnu. Seriøst? Ja, gå til op lige og se om vi har fået noget ud af alle de bøger der. Vi fandt ikke nogen bøger i slutningen egentlig. Men var det her kun chapter 1? Nej. Hvorfor er det den eneste, så jeg har fået godkendt ved? Det er da også mig. Men nu er sådan noget map size, easy, danger low. Det er cases. Oh. Det ved jeg ikke helt. Men. Fik man nogen cosmetics? Nej. Fuck, hvor var det sjovt. Holy shit. Hvad siger spørgsmålet? Holy shit, hvor var det fucking grineren. Vi har spillet det været for lang tid, hvis jeg har spillet, kan jeg se det? Fucking 3-4 timer. Reroll tokens. Playing in another player's lab will earn you reroll tokens that allow you to generate new case files without having to play through the map. This can be handy if you get a case file that's too difficult or you don't like the map. You can also get rare case when you reroll. You can see a lot of color in bottom right. Yeah, I can see them. Anytime. Rare cases. Small, normal, medium. All through rare combinations spawn sometimes in regular case, or they case files before the cosmetics.
Rare case will always have a cosmetic. Each person must pick it up and complete the map to unlock it themselves. These are rare cosmetics, so man, keep an eye out. Ej, jeg bliver lige nødt til at gå ind og kigge på din forbrugsliste. Ja, skal jeg bare slutte streamen her? Jeg lige køre en for reklame. Jeg skal ind og se clips, mand. Hold kæft, hvor skal jeg se clips? Oh, fuck you. Hvor skal vi starte henne? Hvad? Hvad for en skal vi starte med? Skal vi starte med den for allerførste klip, eller... Fedt det her spil. Jeg kan ikke holde til mere lige nu. Ikke mere. Jeg har så ondt i mit hjerte, synes. Okay, jeg tror jeg står og stopper streamen her, så... See you later, alligators. Motherfuckers.